Glemmer at køre. Kurt Christiansen, hvornår i dit liv mødte du navnet Martinus? Ja, det gjorde jeg faktisk i 1987. Men ligesom for at få lidt styr på det, så vil jeg lige nævne et par årstal tidligere. Og det er, at i 1962, der var jeg jo 30 år, og som Martinus har sagt og lært os, så er det jo det tidspunkt, hvor vi ikke mere repeterer tidligere inkarnationer. Men i 1968, det vil sige nogle ganske få år efter, der havde jeg jo fået min PhD-grad og var godt i gang videnskabeligt og alt det der, så gik jeg i gang med at studere samtlige religioner, både de forhistoriske og de nutidige, fordi jeg egentlig er født i en slags religiøs familie, hvor det ikke tiltalte mig så forfærdeligt meget den religion, de repræsenterede, men som jeg altså har sat nogle ting i gang. Og jeg arbejdede meget intenst med at få styr på, hvad det egentlig var, det drejede sig om, det der med guddommen og helvede og himlen og alt det der. Og det her jeg har jeg jo haft problemer med allerede som barn. Men nu kunne jeg jo så kaste mig ud i de enkelte religioner og studere dem. Og det gjorde jeg meget intenst arbejde med det, og som jeg siger her, i en lang årrække fra ca. 68 til 90. Og det betød jo, at jeg har læst enormt meget stof, både religiøs stof og historisk stof om religionerne. Var det så Steiner og Blavatsky og altså noget i den retning? Ja, det var det. Ja. Ja, det var antroposofi, ja, altså teosofi, og det var Zarathustra og og det var også et studie af de gamle Egypter og buddhisme og hinduisme og alt det der, og islam jo, og også kristendom for den sags skyld jo. Og det må jeg jo sige, at jeg har da læst Bibelen cirka halvanden gang, men jeg har læst Koranen to gange i to forskellige udgaver. Oversættelser. Så på den måde har jeg fået en relativt stor indsigt i de forskellige religioner. Og omkring 87, der var det jo i slutningen af mit arbejde med det der. Havde jeg fået var jeg blevet ført ind i frimureriet, og det var lidt tilfældigt og mærkeligt, hvordan det gik til, men det var jeg så. Og der steg jeg relativt hurtigt i graderne, og jeg fik lov til at undervise frimurer i deres filosofi osv. Og det gjorde jeg så parallelt med, at jeg studerede alle de religioner. Men det gjorde så også, at jeg var så meget interesseret i de reinkarnationsmæssige sider af sagen og de karmiske og sådan. Så jeg begyndte også at undervise dem i det. Og det lå altså lidt uden for, hvad frimureriet normalt ønskede, og det fik dem til at få meget røde ører. Men ikke desto mindre, i 1987, der fik jeg så den 8. grad i frimureriet. Og på det tidspunkt, der var jeg gift med min anden kone, Annette, som jeg kalder Muser. Og hun forærede mig så de 7 ben, fordi hun er af Martinus åndsvidenskab. For hun havde gået hos Sten Lanzi og hørt noget om det og interesseret sig for det, og i hvert fald overfladisk. og det forærede hun mig så, fordi hun mente, det var nok interessant for mig.
Men det var altså i 1987, jeg fik den 8. grad. Jeg fik den for, i forbindelse, de bøger i forbindelse med sådan en, en slags, hvad skal man sige, festlighed, fordi vi havde nogle festligheder, når vi fik de der grader. Men den stod, de syv bind stod så på hylden i et par år, inden jeg tog dem frem, fordi jeg studerede Bhagavad Gita. Og det var jeg meget optaget af, og mente, at egentlig Bhagavad Gita var mindst lige så relevant, som Bibelen var. Men altså efter jeg så havde fået den virkelige indsigt i, i at studere den, sammen med den anden hinduisme og så videre. Jamen så gik jeg så over til at se på de der syv bind, som, som Musa havde, havde givet mig. Jeg begyndte jo at læse bind 1, og det tog mig altså noget tid, for jeg, jeg synes godt nok, det, det var lidt omstændeligt, og måske endda følte jeg lidt flaksende. Da jeg så var kommet næsten igennem, så havde jeg vendet mig til det, og så var der overhovedet ingen problemer. Så kunne jeg, kunne jeg læse det fuldstændig, som at læse ABC. Følte du så, at Martinus' værk åbnede, altså gav dig en ny dimension på tilværelsen? Altså, de andre religioner, jeg havde studeret, de indeholdt jo formodentlig, som jeg oplevede dem, en kerne af sandhed. Men der var en forfærdelig masse, som jeg opfattede som noget vrøvl, der svævede rundt om. Og det vil sige, at de gav et bidrag hver især, men at de var indhyllet i så meget tro og forvirring og sådan, så for en analytisk person som mig var det ikke så forfærdeligt tilfredsstillende, men det gav mig dog noget hver især. Der opdagede jeg forskellen, nemlig derved, at når jeg studerede de der syv ben, så konstaterede jeg, at der var en fuldstændig klar sammenhæng hele vejen igennem. Og at på trods af, at det måske var lidt blandet, den måde det blev fremstillet på, fordi Martinus havde det jo med at gentage de samme situation, problemstillinger i en ny, hvad skal man sige, vinkel andre steder i bogen, og sammen med, med nye ting, og det er jo det, der giver for de fleste mennesker nok lidt forvirring. Men det blev fuldstændig klart for mig, at der var en fuldstændig fin sammenhæng hele vejen igennem, og jeg kunne ikke finde noget, som måtte kunne sige, at det ene sted var noget, der var i modsætning til det andet sted. Og det var jo meget vigtigt. Og der var ikke noget, der talte imod min logik. Alt var egentlig logisk. Det var ikke alt, der kan analyseres og kan konkretiseres som sådan. Men det skiftede imellem ting, der kunne konkretiseres, og ting, der var set fra vores synspunkt abstrakt, fordi vi ikke kan observere det med vores sanser. Der må jo også, Kurt, være kommet altså nogle nye dimensioner inden for din, hvad skal man sige, tankeverden. Jeg tænker på den seksuelle polforvandling for eksempel. Det er der jo ingen andre, der har beskæftiget sig med. Det er et aspekt, som ikke findes i andre religioner. Altså, vi har jo i tantra selvfølgelig nogle forskellige måder at håndtere seksualiteten på. Og i tantra, der prøver man jo så på at transformere seksualiteten til nogle højere åndelige udviklingsniveauer. Men altså, det har jo ikke noget med polforvandling at gøre. Men altså, det er helt sikkert, at den åndsvidenskabelige tekst i de syv ben, den passede fint med min logik, og den matchede fuldstændig sammenhængende beskrivelser af tingene, dem vi kunne opleve reelt, og så dem vi var nødt til delvis at tænke os til, og som vi måske kunne komme lidt i kontakt med, hvis vi havde tilstrækkelig kontakt med de åndelige sider.
Men Kurt, hvornår opstod så ideen om at skrive den store biografi om Martinus? Hvordan kom det til dig? Ja, så skete der jo så det, at jeg opdagede, da jeg jo havde læst De Syv Bind og fik en stor indsigt der, og så tog jeg jo alle de småtingene, og det kalder jeg de andre ting, og læste artiklerne, hvor de nu fandtes, og det indebar, at jo, jeg var nødt til at købe alle kosmosblade, der overhovedet var udgivet. Og der kunne selvfølgelig instituttet levere en del af dem. Der kostede mig 20.000. Men altså, jeg fik det meste af det. Og det, jeg ikke fik, det har jeg jo så efterfølgende fået fra andre. Men i det, jeg læser alt det der, så konstaterer jeg, at meget af det, Martinus har skrevet, det er blevet genoptrykt og sådan. Og da det nu drejer sig om meget store mængder stof, så har man ikke altid styr på, om man nu har læst det før og så videre. Og så tænkte jeg, det kan jeg altså ikke leve med. Og så måtte jeg lave en database. Og den database, den opbyggede jeg så efterhånden, og den blev perfekt og total. Den dækker overhovedet alt litteratur, som er af Martinus hånd, plus en del andet, som jeg ser som mere sekundært. Men da jeg så havde lavet den database, så ja, det gav mig så, hvad skal man sige, grundlaget til, at jeg synes, at når det tilfredsstillede mig så meget videnskabeligt set at arbejde med de åndsvidenskabelige tekster, jamen så var det jo vigtigt at se, om den her Martinus, om han var en fidusmager, om han var et geni til at finde på og konstruere og sådan noget, eller det virkelig var alvorligt. Ja, hvem var han egentlig? Ja. Hvad siger du? Jeg siger, hvem var han egentlig, denne Martinus? Ja, det var nemlig det. Det var det, der trængte sig på. Er det nu en, man kan forvente, at man kan stole på, eller er det en, ligesom så mange andre, som jeg også har læst om, som er nogen fidusmager? Hvordan gik du så til værks, da du begyndte på biografien? Ja, nej, men jeg vil lige tage det med databasen færdig, inden vi går videre. Se, da jeg så havde lavet den, så var jeg jo glad for, at jeg selv havde overblik over al litteraturen. Og så tænkte jeg, at det må instituttet jo også være interesseret i. Fordi de har jo sådan nogle foredragsholdere, og de har sgu nok svært ved at få overblik over det. Og så vil jeg gå op og forære dem min database. Så gik jeg så op på instituttet, og sagde, at jeg mødte så Willy Køiber og en svensker, hvad hedder han, Bertil Ekstrøm. Nej, ikke? Nej. Ekstrøm, ja. Ekstrøm, ja. Ja. Fortalte dem, at jeg nu havde lavet den database, og jeg gerne ville forære dem. Og så siger Bertil, det er der overhovedet ikke nogen interesse. Det er de overhovedet ikke interesseret i, fordi hvis den database skulle have været lavet, så ville Gud have bedt dem om at lave den. Og da det ikke var blevet bedt om at lave den af Gud, så var det fordi, der ikke var brug for den. Så derfor ville de hverken eje eller have den. Så jeg kunne godt gå med den igen. Og Willy bekræftede jo, at det var helt, som de var indstillet. Og så måtte jeg sige til mig selv, jeg har sgu aldrig oplevet nogen mere tossede mennesker end dem. Bortset, det er jo summen af Indre Mission og Jehovas viden, og det er det værste, jeg har mødt. Og så gik jeg, så hørte jeg så efterfølgende et par foredrag deroppe, for jeg tænkte, jeg vil skulle lige høre, hvad de fortæller, de afkatte. Og det var ikke fordi, det var dårligt, men det var meget ensidigt. Og så var der jo spørgetid, og i den spørgetid, jamen der var jeg så med inde, og så stillede jeg jo nogle spørgsmål, og jeg kommenterede tingene også set ud fra andre åndelige synsvinkler, og så blev jeg i hvert fald uleset, så var jeg overhovedet ikke få lov til at sige noget mere.
Og så sagde jeg, jamen så er jeg også færdig med hele det bimseri her. Og det var så det. Men instituttet påstod altså officielt over for dig, at de havde en direkte forbindelse til forsøgene? Det var Bertil udtrykte helt præcis, og som blev bekræftet af Willy, i det han var enig med Bertil i det. Og så havde de ikke mere at snakke med mig om. Så. Men de spørgsmål, du stillede, Kurt, var de så ubekvemme for instituttet? Nej, det var det da ikke. Det Nej. Var ikke for at fange foredragsholderne, Nej. Fordi altså godt nok vidste jeg noget mere end det, de vidste. Men det var da ikke for at fange dem, men det var også ligesom fordi, når de for eksempel havde draget noget frem, og de ikke havde fået det hele med, så prøvede jeg på at lede dem i spørgetiden til, at vil jeg sige, jamen, hvordan med det der og det der. Og det betød, at så ville det lede dem til at uddybe det, som de manglede at uddybe i deres foredrag. Men altså, det stillede dem måske på en prøve, som de så ikke var glade for. Men jeg var i hvert fald, efter jeg havde prøvet det 2 gange, så fik jeg ikke lov til nogensinde. Ja, jeg var ikke mere end til 3 foredrag, fordi så kunne jeg jo sige, at det var fuldstændig hen i vejret at gå der. Jeg kunne ikke lære noget, for jeg vidste meget mere end dem. Det var spild af tid, og de brød sig ikke om, at jeg kom. Og jeg havde ikke nogen fornemmelse af, at det var særlig rart. Nej, men når man skal skrive en biografi om Martinus, så er instituttet vel altså en nødvendig samarbejdspartner? Det ville da være det mest naturlige synsvinkel at anstille. Men altså, nu kommer vi så tilbage til biografien, fordi min database var jo skulle jo danne basis for, at jeg kunne få overblik over åndsvidenskaben. Og da jeg havde det, så skulle jeg jo studere manden bag åndsvidenskaben for at se, at der var harmoni der, så det ikke var en charlatan. Det har jeg så skrevet også på bagsiden af biografien, at det var derfor, jeg gik i gang. Min tanke var så, at jeg nok skulle skrive et par hundrede sider ved at studere Martinus som menneske, og så måske skrive en hel masse om åndsvidenskab, som jeg nu havde sat mig grundigt ind i. Men jeg blev så fanget af kan vi sige, menneske Martinus. Og jeg kom jo så i kontakt med en hel del af de mennesker, som havde været nær på ham. Og det førte så til, at jeg fik mange oplysninger og gode informationer. Og det var sådan, at jeg var meget ude efter at få OM, hvor Martinus allerførst havde skrevet nogle artikler. Inden han begyndte overhovedet at skrive, der skrev han nogle artikler i OM. Det var et åndsvidenskabeligt tidsskrift, eller sådan et okult tidsskrift, vil jeg ja, esoterisk tidsskrift, ja. Må vi nok kalde det. Ja, ja. Men jeg spurgte Sten Lanzis, hvor han mente, at man kunne finde sådan et, for jeg havde aldrig set det. Og Sten sagde, jamen altså, jeg kender kun en, der har det, og det er Helmer Fodegård nede på Langeland. Og det førte så til, at jeg kontaktede Helmer Fodegård, og han havde det, og vi blev gode venner, og jeg forklarede ham, at nu var jeg ved at skrive om Martinus som menneske og så videre og så videre. Og han fortalte mig så, at han jo havde været tæt på og havde haft vanskeligheder med at forstå og samarbejde med instituttet og så videre og så videre, og at han havde en hel del breve korrespondance mellem henholdsvis Gerner Larsen og Martinus og ham, altså hans korrespondance med Gerner Larsen og Martinus, og at dem havde han gemt oppe et sted, fordi han syntes, at de skulle nok destrueres. Så siger jeg, ja, men altså, nu er jeg jo ved at skrive sådan en biografi. Ja, men du må også godt få dem, siger han så. Og derfor han var så kommet på plejehjem lige i begyndelsen af, at jeg lærte ham at kende. Og det
han fortalte mig så, hvor jeg skulle gå op på anden sal og ind i skolen og finde dem frem. Og det gjorde jeg så, og dem måtte jeg så få. Og der var mange, mange breve. Og dem har jeg så, det har så givet mig en ganske fin baggrund for at forstå noget af det magtspil, som jeg oplevede i kredsen omkring Martinus. Men hele mit studium af menneske Martinus, ved at snakke med folk, ved at læse, hvad han har skrevet og alt det der, førte jo til, at jeg blev klar over, at det faktisk var et menneske, der levede op til det, han sagde. Og dermed så fik man jo bekræftet, at det var en person, som ikke bare var ude på numre, for at sige det meget kort. Den korrespondance, som du der fik fat i, ja. Det var altså mellem Gerner Larsson, Martinus' nærmeste medarbejder, og Martinus, altså, og det handlede altså om magtspil bag kulisserne, eller hvad, altså, hvad var stod der egentlig? Udsproglet af magtspillet, ja. Fordi altså, Helmer Fodegård var jo en høj intellektuel person. Gerner Larsson var, ja, han var måske også intellektuel, men han var en helt anden karakter. Og han var meget magtorienteret. Og alt, hvad der ligesom gav fare for, at hans magtposition skulle blive svækket, ville han bekæmpe på det kraftigste. Og det gav altså nogle kontroverser, og han udtrykte sig på Martinus' vegne, som man ikke helt kan acceptere. Det har jeg så redegjort for i biografien. Men alt i alt, så er det altså ført til, at da jeg blev så indfanget i hele problematikken omkring personen Martinus, at det hele det svumlede op og blev til 1200 sider deromkring. Men du fik jo også adgang til en masse billeder. Ja, det gjorde jeg. Ja. Se, altså, man kan jo ikke skrive sådan en biografi, uden at man har et masse kildemateriale. Jeg søgte så naturligvis, som du selv startede med at sige før, at få kontakt til instituttet og få adgang til deres kildemateriale, for jeg mente, at der måtte det centrale kildemateriale jo være. Men jeg havde kontakt til Willy Køiber, som jo var formand for rådet og så videre, og jeg kendte ikke så mange af de andre. Men jeg skrev og bad om tilladelse til at se i deres arkiver og så videre og så videre, men jeg fik klar besked på, at det kunne under ingen omstændighed tillades overhovedet, fordi de havde ikke sorteret det, og det skulle de nok tage sig af, og der var ingen, der kunne få adgang til deres arkiver, og det kunne jeg slet ikke. Og det måtte jeg så konstatere. Det er så efterfølgende lykkedes mig via nogen, der så havde kontakt til instituttet, og at jeg fik en 5-6 billeder, som jeg manglede fra Martinus begravelse. Så det har jeg så fået fra instituttet, men under forskellige manipulationer af mennesker, der ville hjælpe mig. Det er alt, hvad jeg har fået fra instituttet. Men så har jeg jo mødt en masse mennesker, for så opsøgte jeg jo de mennesker, som havde kontakt. Og det, den opsøgen, jamen, den blev sgu støttet af forsynet derved, at Muser, hun synes, at nu skulle vi købe et sommerhus. Og jeg må stadigvæk fastslå, at Muser, det er min anden kone, Annette. Men vi havde så set på nogen, og det var ikke nogen, der tilpassede os. Og så var jeg op og skulle snakke med Gunnar Frederiksen op i Klint. Jeg var ikke kendt i Klint, og jeg vidste godt at nå om, der var et center der, som havde med åndsvidenskaben at gøre. Men jeg havde så nogle adresser med, jeg skulle se på sommerhus på vej hjem fra Gunnar Frederiksen. Gunnar Frederiksen var ikke bidrog ikke så forfærdeligt meget til hjælp, for han havde nok ikke tilstrækkelige insight-forbindelser. Og han var jo selv blevet skubbet ud af og blev klar over senere hen. Men altså, han var vældig og god over for mig. Og da jeg kørte hjem derfra,
der kunne jeg så ikke finde de der sommerhus, som jeg skulle se, om vi kunne købe. Men så kom jeg til at holde og spørge om vej om bag ved centret. Så viste det sig, at det hus, det var til salg. Og så tænkte jeg, nå, det ser sgu da spændende ud. Og ham, jeg skulle spørge om vej, han gik udenfor, det var naboen. Og så siger jeg, det der hus, det, hvad er det? Ja, det er til salg, siger han så. Jeg kigger lige på det. Og så gik jeg rundt og så, at det var sgu meget spændende hus. Det var lidt af et håndværkertilbud, men jeg var jo vant til at bygge og gøre ved. Så det synes jeg, der var spændende. Og så i løbet af 8 dage havde jeg købt det. og når jeg fortæller det her, så er det for at fortælle, at forsynet jo faktisk dermed skubbede mig ind i et miljø, som jeg ikke var kendt med, men hvor jeg jo fik kontakt med en masse interessante mennesker, som havde en masse viden om åndsvidenskaben, og som kunne hjælpe mig med masser af billeder og litteratur og alt muligt forskelligt. Du har jo været heldig, fordi du nåede jo sådan set, inden de forsvandt, at møde en række, som nu ikke er mere. Ja, det var fantastisk heldig, ja. Det var jo et meget fint tidspunkt. Ja, altså det kunne næsten ikke være bedre. Så det var meget fint, altså. Men nu, Kurt, nu alle de der biografiske ting som omkring Martinus med hans barndom og hans opvækst og sådan noget, hvor fandt du det henne? Stod det beskrevet i visse bøger, så man kunne have altså adgang til nogle, i hvert fald, nogle data? Ja, altså der havde jeg også et andet utroligt held, og det var, at jeg blev jo klar over, at Axel Christensen oppe i Nordjylland, som havde været den, der havde passet Martinus barndomshjem i perioden, hvor Sam Sindlersen jo håndterede det. Han havde jo arbejdet med at skaffe sig oplysninger om Martinus som barn og ganske ung menneske, da han boede oppe i Sindal og omegnen der og så videre. Og Axel var så sød og flink og stillede alt sit materiale til rådighed. Han havde jo virkelig gravet i det der. Og det sparede mig for en masse arbejde for at finde mit materiale omkring de første, skal vi sige, 16-20 år af Martinus' liv. Og det var jeg meget taknemmelig for. Og derfra kunne jeg så bygge videre. Og så kom jeg jo ind i den tid, hvor han så fik kontakt med Nibelvang. Og Nibelvang betød jo meget for ham, selvom han ikke kunne, hvad skal man sige, bruge ham som medarbejder. Der var også lidt konflikt der. Men det sjove ved, det var jo, at Nibelvangs Nibelvangs søster var mor til min genbos kone. Nå. Op i Klint. Altså, sådan var det. Nibelvangs søster var mor til Mille, som hun hed, der bor op i Klint som genbo til mig. Hun var gift med en, der hed Helge, som for øvrigt er død for 14 dage siden. Men dem fik jeg jo så kontakt med. Og de havde jo en masse materiale og viden og kontakt med alt det der omkring Nibelvang, og der lånte jeg jo så materiale. Og der opdagede jeg jo så, at det meget værdifulde materiale, som Lars Nibelvang havde skrevet om sin situation sammen med Martinus, jamen det havde de faktisk, uden de vidste det. Så jeg fik lov til at låne det, og det har jeg også lagt ind. Blandt andet en meget fin beskrivelse, som Lars Nibelvang har lavet af sin oplevelse af Martinus. Det ligger som et appendix i biografien. Men det er meget værdifulde ting til at belyse Martinus som mennesket. Det var jo Lars Nibelvang, der lånte
Martinus den bog, som gjorde, at han mediterede, og han fik kosmisk bevidsthed. Nu skal man altså ikke forstå det på den måde, at man er klar over, at det var fordi han lånte den, han fik den kosmiske bevidsthed. Hvis man tror det, så er man lidt dum. Situationen var den, at den satte det i gang. Og det sjove ved det var, at efterfølgende er der ingen, der nogensinde har kunne finde ud af, hvad det var for en bog. Det var en teosofisk bog, og jeg har været igennem hele det teosofiske bibliotek i Danmark for at finde ud af, hvad det kunne være for en, og det er ikke lykkedes mig. Men det er nok meget naturligt, fordi forsynet har nok den opfattelse, at vi skal ikke vide, hvad det er for en, fordi det er totalt ligegyldigt. Det er nemlig overhovedet ikke noget med den sag at gøre, og de, der er så indfoldige og tror, at det har, er man, de må tænke om igen. Situationen er jo den, at jeg er blevet spurgt mange gange, om jeg ikke kan finde den, og de vil vældig gerne og så videre høre, hvad det var for en, så siger jeg, at det er selvfølgelig historisk meget interessant, men udover det er det overhovedet ikke interessant. Og altså forsynet har ikke ønsket, at man skulle bruge det som en slags kult. Og det synes jeg er fint. Men Kurt, i forbindelse med Martinus, hvad skal man sige, tidlige, altså første 30 år, der er vel ikke ret meget materiale omkring ham, for jeg synes, det i forbindelse med vores film, var det meget, meget svært at få det belyst. Hvad skete der egentlig med ham, indtil, altså fra han fik sin bevidsthed, til livets bog udkom i 32? Der ved vi ikke ret meget om ham i de år. Det var også ret sparsomt. Ja, ja. Men vi må så sige, at der var jeg heldig på en anden måde, fordi Musa og jeg, vi opbyggede jo et firma her i København, der handlede med alt til guldsmede i værktøj og maskiner og ædelmetaller og ædelsten og alt muligt forskelligt. Vi havde stor omsætning, det betød, at der kom mange kunder. Og selvom jeg ikke havde nogen sympati for Martinus Instituttet, så havde jeg reklame eller forlører stående, så kunderne kunne tage, hvis de syntes, fordi en ting er, at man ikke kan lide menneskene, men åndsvidenskabene er jo ikke dårligere af den grund. Så kom der nogle kunder ind, og det viste sig så, at det var Pierre Torells søn. Og Pierre Torell, hvem var Pierre Torell? Ja, Pierre Torell, han var egentlig, han arbejdede med at udgive bøger og sådan noget. Jeg er ikke helt klar over, hvilken uddannelse han har, så det tør jeg ikke rigtig sige, men i hvert fald, Pierre Torell fik på et tidspunkt kontakt med Martinus, og i kort historie er, at Pierre Torell blev så begejstret for Martinus, så han nærmest opfattede Martinus som en slags jordisk guddom, og det prøvede Martinus at få stoppet, men den var Pierre Torells indstilling. Men Martinus var glad for Pierre Torell, Pierre Torell og Martinus havde et meget nært forhold til hinanden de sidste 10 år af Martinus' liv. Men det bevirkede så, at Pierre Torell hjalp Martinus med at, blandt andet med at skrive det ufuldendte manuskript, som aldrig blev udgivet, men som jeg har udgivet som bog efterfølgende, mens instituttet har udgivet noget mikmak, som de har skrevet sammen fra alle mulige stumper og kalder det noget lignende. Men det skal vi ikke diskutere her. Men i hvert fald, på den måde fik jeg også en del materiale, altså det er samlet op alle mulige steder fra det, jeg har. Men altså det er også varierende mængder, jeg har fra de forskellige perioder af Martinus' liv. Men på den måde har jeg jo altså forsynet fået skubbet folk ind til at give mig det, der kunne
findes uden for instituttet. Hvad brugte instituttet som argument for ikke at ville hjælpe dig? Ja, de sagde, at de ikke havde sorteret materialet, og de ville ikke have fremmede til at være der, og det skulle være kvalificeret og så videre og så videre. De har jo helt klar fornemmelsen af, at de var de mest kvalificerede. Det skal vi ikke diskutere her. Men altså, der var ikke nogen logisk argument for, hvorfor de ikke ville tillade mig at se noget af det. Men de ville slet ikke have mig inden for dørene. Når nu man skal udgive sådan et stort værk, og det er jo et meget, meget stort værk, hvordan skaffede du penge til det? Ja, altså det var jo en sjov ting. Altså, når vi nu snakker om udgivelse af bøger, så må jeg jo starte med at sige, at forsyne har jo trænet mig, fordi inden da havde jeg udgivet denne her bog om ædelstenslibning, og sammen med Muser, hun er medforfatter. Hun rettede kommaerne. men den her blev så berømt, så der står 400 eksemplarer på danske biblioteker. Og det var jo en fin træning. Og det var træningsgrundlaget for, at jeg følte, at jeg kunne gå i gang med at skrive den der store biografi. Og den om Sten, den tog Gad øjeblikkeligt at tilbyde dem. Og den blev så trykt i Hongkong, hvor det var billigst og blev udgivet på Gads forlag osv. osv. Men så stod jeg jo med et manuskript her, som jo også skulle udgives, som på grund af størrelsen ville koste en masse penge. Og altså, jeg havde ikke nogen ønsker om, at jeg skulle tjene penge på at udgive de der bøger. Og jeg havde ikke penge selv til at finansiere det. Det var faktisk et spørgsmål om mange penge. Så sagde jeg til Ruth, som har kosmologisk information. Altså Ruth Olsen i Klint. Ja, som er, den kosmologiske information er en fond, hvor der så er penge til at tage sig af åndsvidenskabelige aktiviteter. Og så mener vi tilbage til Helmer Fodgaard, fordi det var meget sjovt. Helmer, han var jo på plejehjem, og så siger han, ja, siger han så, jeg har egentlig testamenteret en del af mine værdier til instituttet. Hvad mener du om det? Så sagde jeg, det er jeg absolut ikke begejstret for, fordi hvis de penge går til instituttet, bliver de overhovedet ikke brugt til noget fornuftigt, som de egentlig skulle bruges til. Nej, du skal give dem til kosmologisk information deroppe i Klint, fordi de laver et interessant blad, og de bruger pengene til fornuftige ting. Nå, sagde Helmer Fodgaard, så det er fint. Så snakker vi ikke mere om det. Men da jeg så havde skrevet biografien, og skulle finde penge til den, så snakkede jeg jo med Ruth, og hun havde jo så overtaget det der fra Gunnar Frederiksen, som oprindeligt startede op. Og så siger hun, ja, siger hun så, jeg kan godt finansiere de bøger. Og så fortalte hun, at hun havde fået et stort beløb fra Helmer Fodgaard. Så på den måde kom det jo ind, at han havde indirekte været med til at finansiere den, fordi Ruth ville så gerne bruge pengene til at finansiere den. Det var 500.000. Så det kostede altså. Alle pengene var ikke kommet fra Helmer Fodgaard. Men så var jo spørgsmålet, hvor jeg skulle trykke dem. Det er bagefter, jeg vidste, det var 500.000. Men spørgsmålet var, hvor vi skulle trykke dem, og jeg snakkede så med Gad. Jeg kendte ham, der ledede hele Gads forlag der. Og han sagde, ja, de ligger altså ikke rigtig inden for vores rammer med den slags bøger. Men jeg vil godt sige, hvad jeg kan gøre.
Men det endte så med, at han blev uvenner med deres forlag og flyttede til Gyldendals, eller hvor nu det var. Og så kunne det ikke lade sig gøre. Men så sagde han til mig, ja, siger han, så jeg kan altså ikke hjælpe dig nu. Men i Tyrkiet, der er det faktisk ikke. Det er et godt sted i øjeblikket. Det er nok det billigste sted, du kan få dem trygt. Og så tænkte jeg, ja, men jeg kan sgu godt blive snydt af folk i Tyrkiet, for jeg har sgu ingen forstand på udgivelse af bøger rigtigt. Altså, jeg kan layoute det, og det havde jeg jo gjort. Det var lige parat, det kunne I trykke. Du har selv brugt om at layoutet, altså bogen fuldstændig? Ja, fuldstændig layoutet den. Ja, ja. Så den lå digitalt lige til at sende til servere, til trykkerier, så den kunne gå i trykmaskinerne. Men jeg kendte jo ikke nogen i Tyrkiet. Men så kommer tilfældigvis, jeg tror det var Girard, og Jan Langkær ned til mig i huset der i Klint, som jeg jo så havde og boede i, og blandt andet nordtiden. Og så siger jeg, jamen jeg har et problem, siger jeg så, fordi jeg har denne her biografi, der skal trykkes, og den skulle helst trykkes i Tyrkiet. Det har Gad fortalt mig, er det billigste og bedste i øjeblikket. Nå, siger Jan, jamen det er jo fint, for jeg kender nogen dernede. Så siger jeg, jamen det er så godt, så er det nok det der meningen. Og han har så god forbindelse med et trykkeri dernede. Og han tager kontakt med det, og Jan og jeg kører derned, fordi jeg vil være sikker på, at de kunne finde ud af det med mine datafiler og så videre. Og vi lavede nogle prøveindkøringer i deres computerteknologi til trykkeriet, og det viste sig faktisk, at de kunne ikke få det til at fungere. Og så tænkte jeg, hvad fanden er galt med det? Og så viste det sig, at de filnavne, jeg havde givet til modulerne i systemet, de var for lange til deres computersystem. Men det lykkedes at finde ud af, og få fundet ud af, at det var det, der var problemet, og få rettet det. Men det var lidt kompliceret, fordi de kunne kun tale tjekkisk, så jeg måtte have en tolk, der kunne forstå engelsk eller tysk og overtale det tjekkisk, for at jeg kunne håndtere det. Jeg sad ved siden af computerfolkene, men det lykkedes. Tog du til Tyrkiet for at få det ordnet så? Ja, det sin hedder det i Tyrkiet. Ja. Ja, jeg var sammen med Jan, for han skulle ned og snakke med det firma, han arbejdede sammen med der. Og det hele det lykkedes. Og det gav altså grundlag for det samarbejde, som nu har kørt videre, både for mit vedkommende og for Jans vedkommende i mange år. Så på den måde var det en slags forsynes indføring. Jo, for når man hører dig fortælle det der, så er det jo som om, at det er forsynet, der har ligesom lagt det til rette. Jamen, det skulle, sådan ser jeg det. Ja, ikke? Jeg er bare sådan en brik, der bliver flyttet rundt og bliver drejet hovedet på og siger, kig nu den vej der, nu kommer der en, du skal tage dig af der og dreje hovedet den vej, og så kommer der en der, vi har sendt, som skal hjælpe. Kurt, tror du, at Martinus på det åndelige plan har en vis interesse i, at også han som person bliver kendt? Og jeg tænker sådan for at imødegå mytedannelse. Kunne man forestille sig det? Altså, Martinus har jo absolut udtrykt, at han var ikke det interessante i forbindelse med åndsvidenskaben. Og deri er jeg fuldstændig enig med ham. Martinus er for mig en kanal, for at sige det lidt teknisk, som har formidlet en åndelig viden fra det åndelige videnslager ned og er omformet til tekst. Det er de åndsvidenskabelige tekster. Der har Martinus været en kanal. Og det er ikke via specielt hans intelligens og intellektuelle indsigt og alt det der, så at det er blevet til. Det er faktisk, han har været en kanal
Men han har jo da været på et højt plan, og ellers kunne han jo ikke håndtere formidlingen. Der kan jeg fortælle dig noget, som måske kan have historisk interesse på længere sigt. Fordi jeg sagde en gang, jeg mødte Martino, så sagde jeg til ham, at jeg gerne ville sige ham tak for den, ja. Det hans værk havde betydet for mig. Ja, ja. Og så siger han, ja, han har talt sådan på den måde her. Og siger han, nej, det skal du som ikke takke mig for, for jeg er jo kun forsynets redskab. Ja, det er lige præcis. Og det sagde han ordret til mig. Ja. Så det, jeg vil sige det bare af sådan en historiske grund, at det bekræfter det, du siger. Altså, ja, det er min personlige opfattelse. Det passer med min opfattelse, er det fuldstændig. Ja, ja. Men altså, det, jeg ved, han har haft den opfattelse, og jeg selv oplever, at sådan er det. Dermed er det ikke en nedvurdering af Martinus som person, fordi jeg har faktisk skrevet en større artikel i Ruths Blad, og hvem var bevidstheden Martinus, som gør rede på de 12 sider for, hvordan jeg ser på det. Jo, han balancerer jo også mellem en utrolig ydmyghed over for sin mission, og samtidig en meget, meget klar bevidsthed om, hvad det var, han formidlede. Kan man ja, ikke sige og det? En styrke til at gennemføre det. Ja, ja. Men sådan er det jo med alle, der producerer noget virkeligt, at de skal godt nok være modtagelige. Det er det, der ligger i ydmygheden. Men de skal være stærke og viljefaste. Hvis ikke man er stærk og viljefast, så er man en udflydende æblegrød, som aldrig nogensinde producerer noget som helst. Ja, for jeg har jo oplevet Martinus netop både altså med den ydmyghed, som jeg beskriver her, og så har jeg oplevet ham også i sammenhæng, hvor han meget, meget klart markerede, at dertil er ikke længere. Altså, når det drejer sig om hans værk, så var der ikke nogen diskussion. Altså, så var han fuldstændig meget, meget, meget klar i mailen. Ja, og der er det jo sjovt i den retssag, som vi måske kommer til at snakke om senere i sammen her, at Martinus hele tiden har sagt, der må ikke flyttes et komma, og jeg er ligeglad med, om folk mener, at jeg er ubelæst, og jeg måske kunne have skrevet det på en mere korrekt videnskabelig måde. Det er mig aldeles ligegyldigt, fordi jeg skrev, hvad jeg skrev, og der må ikke flyttes et komma. Fordi kun det, han skrev, kan han jo stå som garant for, som formidler og kanal. Sådan er det jo. Kurt, nu har vi talt om din biografi, og jeg synes jo, det er så interessant at høre om og, altså, for historien, hvordan den er kommet til stede og forsynets medvirken. Men du har også skrevet en meget, meget spændende og stor bog om den seksuelle polforvandling. Hvordan kom du på den idé? Ja, jo, så må jeg lige fortælle et par bibemærkninger. Se, jeg arbejdede faktisk med biografien i cirka 6 år, fra jeg besluttede, at nu ville jeg skrive noget om Martinus, og til at biografien var færdig på sine 1200 sider. Og i den tid, der, altså Muser og jeg, vi kørte jo det firma op, så vi blev et af de mest kendte firmaer i Norden med vores ædelsten og alt det der. Og der blev jeg mere og mere, hvad skal man sige, trak mig mere og mere ud af det arbejde. Vi havde godt nok folk ansat i forretninger og så videre, men Muser blev sur på mig, og vi blev faktisk i slutningen af min produktion af biografien, blev vi relativt sure på hinanden, og det betød, at vi blev skilt. Altså, biografien blev færdig i 2005 og udgivet og solgt. Og jeg blev skilt fra Muser i 2006. Men jeg vil nok lige sige ved hensyn til finansieringen, at jeg har kun lavet biografien og stillet den til rådighed, og Ruth har med sin fond finansieret den med den 500.000, det kostede at få den lavet. Og det er hende, der alene lagerfører og sælger og er ansvarlig for den. Jeg er bare den, der har lavet den. Sådan er det. Nå, men det er jo bare det.
Men så, okay. Ja, så er det, men den seksuelle påforvandling, hvorfor kaster du dig netop over det tema? Jo, altså, da jeg så blev skilt fra Moser, så boede jeg faktisk op i Klint i halvandet år, fordi der skulle jo frigøres nogle penge her og der og alt muligt. Og jeg kunne ikke købe noget hus, før jeg fik penge ud af systemet. Så der boede jeg. Og så erfarede jeg i den periode, at man på instituttet, eller på centret deroppe, og formodentlig også på instituttet herinde, underviste i, at man faktisk ikke kunne blive åndeligt udviklet, medmindre at man havde været homoseksuel i en række inkarnationer. Og det anser jeg for fuldstændig tåbeligt. Det skriver altså, Martinus da heller ikke noget om. Ikke spor. Nej. Men det viser bare, at de har ikke fattet en brik af det hele. Men man kan jo altså ikke gå hen og forklare dem, at de har misforstået det, fordi de er fuldstændig uden for pædagogisk rækkevidde. Men så tænkte jeg, at der er kun én ting at gøre, jeg må skrive en bog om det. Og så skrev jeg en bog om Martinus' redegørelse for, hvordan polforvandlingen løber. Og på det felt, der slår jeg mig til lyd for, at udviklingen er ikke bestemt af, om man har været homoseksuel i den traditionelle forstand. Og når jeg siger den traditionelle forstand, så taler jeg om den enpolede forstand. Og det betyder den form for homoseksualitet, hvor man er lige så jaloux på det samme køn, som man så har parforhold med, som man i et heteroseksuelt forhold er jaloux i forhold til sin modkønnede partner. Det er den enpolede form. Martinus taler noget om, at dem, der bliver meget enpolede homoseksuelle, de måske har været misbrugt i tidligere liv. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til rigtigt. Det kan godt være rigtigt i visse tilfælde, men jeg er ikke sikker på, at det er alene. Det er sådan, det gør sig gældende. Det kan også være andre faktorer. Man kunne forestille sig genetisk og sådan noget. Nå, men i hvert fald, det som Martinus taler om, og han forkluder det jo lidt ved at bruge nogle udtryk, som misforstås. Og når han siger, at man bliver lige så glad og er kærlig relateret til væsener og mennesker af sit eget køn, som er til det modsatte køn, jamen så er det jo ikke forkert. Men der er bare det ved det, at det ikke er den enpolede kærlighedstilstand, han taler om. Fordi det går på, at når man er virkelig åndeligt udviklet, jamen så er det, man taler om, at man faktisk får et kærlighedsforhold til væsenet bag ved den fysiske krop. Og at man så stadigvæk har sine funktionsdygtige organer, gør så, at det må så ligesom ske en udløsning. Og den udløsning er så ikke baseret på oplevelsen af modpartens fysiske fremtonen, men et udtryk for en kærlighedstilstand til væsenet bagved. Og det er ikke homoseksualitet. Og statistisk set kunne man jo så sige, ja, men i sådan situationer vil 50% være rettet imod det modsatte køn, og 50% imod det samme køn. Fordi statistisk set må det jo fungere sådan, når det ikke er kønnet, det drejer sig om, men det er væsenet. Ja, men så vidt jeg husker nu, det er mange år siden, jeg har læst det, så vidt jeg husker, så taler Martinus jo om, er det fra A til K menneske? Ja, ja. Ja. Og hvor han taler om forskellige udviklingslinjer. Og der taler han jo om, at man kan sagtens nå en åndelig bevidsthed,
og ved at leve i et ganske normalt mand-kvinde-situation igennem mange inkarnationer. Man går, der er også nogen, der lever som homoseksuelle og som højt etisk udviklet homoseksuelle. Ja, ja. Der er mange linjer, så man behøver nødvendigvis ikke at være homoseksuel for at nå til kosmisk bevidsthed. Nej, det er totalt misforstået. Ja. Men det betyder jo heller ikke, på den anden side set, at dem, som nu af en eller anden årsag har et homoseksuel tilbøjelighed, som ikke er ond eller dårlig på nogen måde, men som altså er mere enpolet, det betyder ikke, at de er dårligere mennesker af den grund, men de har bare så en lidt af en omvej, de så går, før de når til den måde at se på sin partner på, som jeg lige har beskrevet som det åndelige væsen. Ja, ja. Men det er jo, altså for mig at se, at det er noget af det væsentligste, Martinus har tilført vores viden, det er den seksuelle polforvandling. Det er meget centralt i hans værk. Ja, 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 men altså, det er meget vigtigt. Ja. Så fik du altså du lyst til netop at få rede på de ting, altså få klargjort de ting, for at undgå misforståelser. Jeg følte, at det var den eneste måde, jeg kunne gå ind i en retvisning på, ved at skrive den bog, som ingen kan anfægte mine påstande i. Og polforvandlingen, den udgav jeg så i 2006, Så jeg var ret aktiv der, men nu sad jeg jo også alene derop. Altså, jeg underholdt mig jo nede ved Ruth og hendes kaffebord der med studiefolk, der kom ned og snakkede. Det havde jeg meget glæde af. men det brugte jeg så tiden på. Og som en nødvendighed for at prøve på at tilkendegive over for dem, at de skulle tage og forstå tingene bedre. Skal vi holde en pause nu? Det kan vi da godt. Ja. Nu har vi talt en time. Har jeg talt en time? Ja. Men vi er jo ikke kommet mere end lige et stykke. Nej. Nu den store biografi, hvor mange eksemplarer er den egentlig kommet i? Ja. Vi snakkede lidt om, hvor meget vi skulle bruge. Og både Ruth og jeg var relativt optimistiske med hensyn til den interesse, den ville fremkalde. Så vi blev enige om, at den skulle trykkes i 2.500 eksemplarer, og så fik vi så et ekstra lille mængde med i processen. Så det blev sådan små 3.000 eksemplarer, vi fik. Og der må vi så konstatere, at vi eller Ruth, som jo er den, der håndterer det, hun solgte faktisk mange, mange eksemplarer til at begynde med, men vi havde overvurderet lidt, hvor mange der ville købe den, så Ruth har stadigvæk et vist lager af den. Og på det sidste, der har Ruth så sat prisen ned, så nu bliver den altså solgt. Jeg kan ikke huske, hvad hun tager, men meget billig, og det har så forøget salget, så det går rimelig fremad, men hun er stadigvæk mange, og vi har overvurderet lidt, hvor mange der ville købe den. Men altså, de der små 3.000 eksemplarer kostede jo så 500.000, og heldigvis har Ruth da fået en del af pengene ind igen efterhånden, som hun har solgt af den. Men det er jo også rimeligt nok, at pengene, altså med det, hvad skal man sige, den målsætning, det fonden har haft, at det bliver brugt netop til en biografi om Martinus, det kan da ikke være bedre. Altså man må jo sige, at set på langt og historisk sigt, så er det jo meget vigtigt at have en dokumentation for tingene. Vi kan jo sammenligne med, hvordan det forholdt sig omkring Kristus og hans liv, og det er jo kun historier, der findes tilbage omkring Kristus, mere eller mindre sandfærdige, men
her har vi så en situation, hvor der gøres en del for at få en dokumentation, som er mere håndgribelig. Ja. Kurt Christiansen, nu skal jeg spørge dig om noget meget personligt. Ja. Når man taler om Martinus' værk, så taler man jo, så er reinkarnation jo ja. Noget selvfølgeligt, noget fundamentalt, at det er en realitet. Har du nogen idé om, hvor kommer du fra egentlig? Ja, det er jo ganske interessant. Og den interesse i, hvor jeg egentlig kommer fra, den er jo startet allerede dengang, jeg studerede østerlandske religioner, hvor reinkarnation og genfødsel og alt det der var noget helt naturligt. Det er den jo ikke i den vestlige religiøse kultur. Men det har så gjort, at jeg faktisk jeg har også beskæftiget mig en del med meditation, også af samme årsag. Og de to komponenter, meditation og regression, har jeg så haft en vis evne til at koble sammen, sådan så jeg under meditative situationer har kunnet opleve ting, som fortalte mig om, hvad jeg havde været på forskellig vis. Og det er jo klart, at vi har jo alle sammen gennemløbet et utal af inkarnationer. Men jeg har så oplevet en 2-3 stykker. Og jeg var formodet, at den ældste er en inkarnation, hvor jeg var indianer i Nordamerika. Jeg var en relativt ambitiøs fyr og ville jo være fører af gruppen af indianere, og det var et spørgsmål om styrkeprøver. Og jeg oplevede i min regressionsmæssige meditation, at jeg faktisk kæmpede i sådan en styrkeprøve imod andre kandidater, og det bestod i, at vi skulle svømme i en flod, rivende flod, med masser af forhindringer og sådan. Og der oplevede jeg, at jeg måtte give op, og jeg er faktisk døde i det forsøg på at blive nummer et. Og jeg oplevede også, efter at jeg døde, og jeg oplevede, at jeg havde hovedet over vandet, under vandet, og jeg måtte give op, og jeg oplevede så, at jeg ligesom bevidsthedsmæssigt steg op og så hen over gruppen af wigwams. Så hvordan man havde haft det i den gruppe. Jeg kan ikke huske, hvad man kalder sådan nogle indianergrupper. Det er en af dem. En anden er, at jeg... det er så nok den næste af dem, jeg har kendskab til. Det er, at jeg har været, jeg var forhyrde i Grækenland, og det havde jeg altså ikke meget lyst til. Jeg gad altså ikke gå og passe alle de der får. Så jeg forlod faktisk landsbyen og gik ind til en større by. Men det er så meget løst, det jeg oplevede, men der levede jeg så resten af den inkarnation. Jeg havde ønsket om ligesom at udvikle mig mere end det med at passe de der får. Men det er en meget, sådan meget kort oplevelse, jeg har haft af den inkarnation. Den næste inkarnation, som jeg har oplevet, den har jeg oplevet også i meditativ tilstand. Og den bestod i, at jeg faktisk var nede i Nordfrankrig, hvor jeg tilhørte sådan en familiegruppe, en klan, eller hvad man nu kaldte det dengang. Det var formodentlig i 1600-tallet, eller sådan noget den stil. Det er ikke mere præcist at sige om det. Men det resulterede i, at der opstod en kontrovers med en anden klan om en pige, som jeg var optaget af, og som en anden også var optaget af.
og det blev til en duel, og jeg skød min modpart i første skud. Men det var ikke så godt, fordi de her klaner, de havde jo problemer så. Og så måtte vi flygte, en pige og jeg, vi flygtede ned til Middelhavet, det gik så udmærket, men pigen kunne ikke rigtig leve med at være i et så anderledes miljø i forhold til de der klanmiljøer oppe i Nordfrankrig. Og hun druknede sig så i Middelhavet, og det var jo ikke særlig rart. Og det led jeg under resten af det der, den inkarnation, for jeg boede så dernede, og jeg skrev noget, men det er ikke verificerbart. Det sjove ved det er, at jeg faktisk har mødt denne her kvinde her i det her liv. Når I inkarnerer samtidig. Ja, det må vi være, men altså, vi har ikke mere relation til hinanden, end at vi har snakket om det med hinanden og været enige i, at det var vist rigtigt. Så. Ja. Men du har, fordi der er jo nogle mennesker, der siger, at jeg har været Julius Caesar, eller jeg har været Napoleon, og sådan. Ja, ja. Men du har ikke haft nogen. Altså. Jo, så når vi så kommer til næste inkarnation, var det også, det var i en meditativ tilstand, hvor jeg havde bedt en, der var et specialist i regression, til at sidde ved siden af og stille mig fornuftige spørgsmål. Fordi i sådan nogle situationer er det gennemgående vanskeligt at huske eller at få stillet sig selv de relevante spørgsmål, når man nu er i den meditative tilstand. Man oplever noget, man færdes i noget, men det betyder jo ikke, at man ikke får konkret stillet spørgsmål og svar. Men derfor havde jeg ham siddende ved siden af. Det kom så egentlig af, at jeg oprindeligt havde haft en meditation, hvor jeg så en form for tærskelens vogter, som stod og ville lukke mig ind, og jeg havde doktorhat på og sådan noget. Det fortalte mig ikke noget særligt, men det ville jeg gerne vide, hvor det var, jeg havde været doktor henad. Det var ikke så usandsynligt, eftersom jeg nu er videnskabsmand og må have haft nogle interesser af den og tidligere. Og det var derfor, det startede så denne her meditativ regressionsproces. Oplevede jeg, via han stillede mig spørgsmål, så jeg fik fokuseret på problemstillingen, at jeg faktisk havde været Wilhelm Humboldt i Tyskland, at jeg havde boet på et slot, hvor der var fire tårne et i hver hjørne, og at det var noget med nogle heste omkring og så videre. Og at jeg så, hvordan det så ud indvendigt, og jeg så billeder af nogle børn, jeg havde, og sådan. Men jeg så ikke min kone. Det kunne jeg ikke se. Det mærkelige ved det slot, det var, at jeg kunne ikke blive enig med mig selv om, hvorvidt det havde været hvidt, eller det havde været gråt. Men det var helt klart, hvordan det så ud og alt det der. Nå, så, jeg fik klar besked på, fordi ham, der sad ved siden af, spurgte mig, hvad hedder du? Og så siger jeg med det samme, får jeg besked på, jeg hedder Wilhelm. Og så, jeg troede faktisk, jeg var i England, så jeg sagde William til ham. Nå, og så siger han, hvad hedder du til efternavn? Så siger jeg, får jeg straks besked på, at jeg hedder Humboldt. Og så er jeg jo klar over, at så kan jeg nok ikke hedde William, så må det være rigtigt, at jeg hedder Wilhelm. Nå, og det var så en meget konkret sag. Da vi så skulle afslutte sessionen,
Det nåede vi så ikke, for så faldt ham, der skulle sidde ved siden af og passe på, han faldt i søvn, og han snorkede som bare helvede. Og så kunne jeg jo ikke rigtig samle mig om og meditere mere. Så vågnede jeg op, og så stoppede jeg båndoptageren, som vi havde haft sat til. Og så vågnede han jo så op og blev meget flov, for han skulle have penge for det. Og så sagde han, men nu må vi skynde os ned i det igen. Så sagde jeg, nej, nu kan du godt glemme det, fordi nu har jeg afsluttet det der. Nå, og så skulle vi jo høre, hvad han havde spurgt, og jeg havde svaret på båndet. Så viste det sig, at der var intet. Der var intet på båndet. Det var ikke blevet optaget simpelthen? Overhovedet ikke. Og det var meget, meget mærkeligt. Nå, men skidt være med det her, altså jeg vidste jo, jeg kunne huske alting, for jeg kan jo huske alt fra mine meditative tilstande. Jeg er nemlig ikke væk, og så to dage efter, så tre dage, så kørte Muser og jeg til Berlin for at se på det der Tegel Slot og så videre. Og det var meget sjovt, fordi så var der sgu rundvisningen der et par dage efter. Og vi var ene og så videre, og så tænkte jeg, det der med farven på slottet, det var sgu lidt et mærkeligt problem, fordi det var hvidt slottet. Og så siger jeg til de der viser rundt, der jeg siger, har det her slot altid været hvidt? Nej, det har været gråt. Og på den måde så fik jeg jo forklaring på, hvorfor jeg var usikker, fordi slottet havde både været hvidt og gråt. Så det er bare sådan et konkret eksempel på, at det egentlig kan siges meget præcist. Men nu har jeg beskæftiget mig en del med, interesseret mig en del for hypnose og for regression som videnskab og som personlighedsspaltninger og sådan noget, som jeg har koblet sammen i en speciel erfaringspulje. Og det fortæller mig, at man aldrig nogensinde må lade sig hypnotisere, hvis man skal i regression. For så er man ikke sikker på, og det er oftest tilfældet, at det slet ikke er en selv, der man oplever, men at det er en eller anden diskarneret bimse, som meget gerne vil markere sig på det fysiske, og så farer ned i sådan en hypnotiseret, hvor man ved hypnose har fjernet personens jeg, bevidsthed fra kroppen, og så går den bimse ned og fortæller om sig selv. Der findes et konkret eksempel, som jeg skal lige Lansi for nogle del år siden skrev om i Nyt Aspekt, hvor det var en, der faktisk forklarede om en hel masse, og det viste sig, at det var hans matematiklærer. Det kunne man så bevise. Men altså, det er bare noget, man skal passe på, men jeg har aldrig været under hypnose. Jeg kan reelt ikke hypnotiseres. Jeg har kendt en meget, meget dygtig hypnotisør, en af Danmarks fineste, som vi eksperimenterede med at hypnotisere mig, og han måtte konstatere, at det kunne ikke lade sig gøre. Så derfor er jeg sikker på, at det, jeg har oplevet, det er ikke nogen bimser, der har været nede og fortælle historier. Men kan du identificere dig med de inkarnationer? Altså, hvad især Humboldt, jeg tænker på, det er jo meget i pagt med det, ja, du laver nu. Altså, jeg kan sådan set lave en kobling derved, at da jeg læste Bhagavad Gita, inden jeg begyndte på åndsvidenskaben, så havde jeg meget let ved at forstå den. Jeg var ret enig i de kommentarer, der jeg kunne læse af en sværmer et eller andet havde skrevet og sådan. Men jeg blev så klar over, at som Humboldt havde jeg oversat den fra sanskrit. Nå, ja, det var jo endnu et Jamen, det er sådan et meget sjovt eksempel på. Ja. Altså, havde jeg jo arbejdet med det tidligere, så sådan er det. Men nu vi taler om de her ting, også mødet med Martinus' værk,
og den der høje etik, som ligger i, altså som er grundtonen i hele hans værk. Hvordan har den påvirket dig personligt? Har du ændret holdning til ting, fordi Martinus har fået dig til at indse nogle sammenhænge, eller hvordan står det til? Ja, altså, vi udvikler os jo alle sammen. Og derfor er det jo svært at sige, hvad er det for nogle parametre, som går ind og påvirker en helt specielt og specifikt. Men det er der ingen tvivl om, at når man har fattet og forstået i dybden, hvad åndsvidenskaben fortæller os, jamen så er der jo en masse af ting, man ikke behøver at spille tid på at diskutere, er det nu sådan eller sådan, og hvor man også har lettere ved at se sammenhængen imellem situationer. Altså påvirkninger, som måske stammer fra tidligere inkarnationer og sådan noget. Og på den måde har det jo selvfølgelig påvirket mig. Altså vi bliver vel nok alle sammen mere eller mindre afrundet med alderen, men jeg ved ikke, om man kan påstå, at det er åndsvidenskaben, der har gjort det, men det har gjort det meget, meget lettere. Og når jeg så snakker med folk, som er dybt deprimerede og triste og kede af det, når de er ved at skal miste en nær ven eller familie og sådan noget, så siger jeg, jamen ved I hvad, I skal sgu ikke være så ked af det, fordi nu skal den der have ferie, for vedkommende har sgu trængt til at få ferie fra alt det her gedemarked hernede, og det skal du da være glad for på vedkommendes vegne. Det sagde jeg forud til Axel Christensen, inden hans kone døde jo for ikke så mange år siden. Men jeg snakkede med dem forinden, så siger de, ja, men det er jo lidt svært, for vi kommer til at savne hinanden, så siger jeg, ja, det kan jeg godt forstå, siger jeg så, men I skal tænke på det andet der, fordi det er jo vigtigt. Og det kan man så sige, på den måde har det jo forandret det. Og så må man så sige, at altså, jeg er ikke blevet rigtig vegetar, jeg er fakultativ vegetar på den måde, at når det kan lade sig gøre, så er jeg det, men altså ikke mere. Jeg er også nået derhen, at når mennesker gør noget fuldstændig vildt, og det er i øjnefaldene for mig, at det er vildt, så må jeg sige til mig selv, og det kan jeg så gøre med rette nu, jamen de kan jo ikke andet end det, de er udviklet til. Så derfor kan du godt spare dig at gå ind og tro, at du kan vende op og ned på dem. Du kan måske påvirke dem ganske svagt, men det er kun dem selv, der kan ændre sig. Så på den måde, så spilder man ikke sin tid på noget, som man tror kan lade sig gøre, som reelt ikke kan lade sig gøre. Men Kurt, er du blevet mildere med årene så? Ja, det påstår min omgivelse. Jeg ved ikke selv. Altså, jeg har altid sådan været ret så markant. Og jeg er absolut ikke blevet tandløs i den mellemliggende tid. Trods det, du har rundet de 80? Ja, altså, jeg er også blevet 81, jo. Du blev 81, ja. En anden ting, Kurt, jeg skal spørge dig om også nu, vi taler om de her mere personlige ting, ja. Det er, for nogle år siden blev du ramt af en alvorlig kræftsygdom. Ja. Hvordan oplevede du det? Hvordan tager man sådan noget? Jamen, det er jo egentlig det er jo et meget, meget aktuelt spørgsmål i vores samfund, fordi der er jo masser af mennesker, der bliver ramt af kræft, og som bliver fuldstændig paniske og depressive og alt muligt forskellige på grund af det der fænomen. Og det er selvfølgelig absolut fuldt forståeligt, fordi der er mange, mange, der ikke overlever, og har nogle ubehagelige år, hvor de lider af kræft, og hvor de bliver behandlet for kræft, og det er ikke nogen behagelig behandling. Men altså, jeg har jo stort set været forskånet for ubehagelige sygdomme, alvorlige ret i mit liv, men to gange har jeg så haft et problem. På et tidspunkt, der havde jeg problem med nogle forsnævrede årer i hjertet,
Og det, man kalder det ikke blodpropper og hjerte rigtigt, men det er sådan nogle lukkede år. Og det har man det altså ikke så specielt godt med. Og det var mens jeg boede oppe i sommerhuset alene, mens jeg var skilt fra muser. Og der måtte jeg så have fat i de der ambulanceværk til at køre mig til Holbæk. Og jeg fik så noget medicin og så videre, og det resulterede så i, at jeg kom ind på Rigshospitalet og fik sat 4 stents ind. Og jeg havde det perfekt bagefter, og jeg havde det sgu også perfekt, mens jeg ventede. Jeg skød selv heparin i hver dag, fordi der var ingen grund til at have nogen rendende, når jeg selv kunne gøre det. Så det havde jeg det helt fint med. Og jeg byggede på sommerhuset samtidig, og det nedsatte ikke min byggeaktivitet. Så det gik fint, og jeg havde det helt fint først og bagefter, uden problemer overhovedet. Men så skete der så det, at jeg, blev angrebet af kræft. Og det består jo i, at man på en eller anden måde, at man føler, at man ikke har et eller andet, ikke har det godt. Og så kommer man til undersøgelser for at finde ud af, hvad pokker er det for noget. Og der konstaterede man så, at jeg havde en stor plet på lungen, og at det skulle man så undersøge nøjere. Og så skete der det, at så havde jeg en klar drøm, som fortalte mig, at altså det er jo i symbolsform, man forklarer drømme. Og jeg har haft adskillige klare drømme tidligere, som er mindre betydning, men som har givet mig fantastiske oplysninger, som man ellers ikke kunne få. Men i den her specielle sammenhæng, vi taler om her, der havde jeg en drøm, der fortalte mig, og symbolt set var det en historie, der gik på, at jeg havde en ejendom, hvor der var en blikkenslager. En blikkenslager, der arbejdede med nogle rørsystemer, og han havde ikke lavet ordentligt arbejde. Og så var der en, og det er så en ordentlig person, der står ved siden af mig, og jeg siger, kan du så komme væk fra min ejendom? Og så siger den ordentlige person, ja, læg nu mærke til det, siger han, den person. Og så blikkenslageren, han synker så ned i jorden og forsvinder. Og tilbage, der ligger så noget af hans værktøj, og så siger den her åndelige person til mig, jamen læg nu mærke til, at nu forsvinder også værktøjet. Og på den måde fik jeg jo så at vide, at jeg havde en eller anden sygdom, som relaterede til noget med nogle rørsystemer, men at jeg ville blive fuldstændig rask for den, og at den ikke ville komme igen, for værktøjet skulle også forsvinde. Men og så fik jeg efterfølgende et par dage efter en anden klar drøm, som viste, at der var et stort hul i en stor bygning i mit ejendom, og hvor der var begyndt at blive bygget noget nyt op, men hvor der var en forfærdelig masse affald og byggeaffald. Og så min hjælper der var, vi så så, at der var en, der kørte med trillebøger og kørte affald væk. Så siger han, kan du så skynde dig at få det kørt væk? Og så siger denne her mand, der kører med trillebøgeren til min hjælper, jamen jeg kan jo ikke køre hurtigere, jamen du skal skynde dig. Nå, og så var det klart. Nå, men så kommer jeg jo så til undersøgelse for om det skulle være noget kræft. Og så på Bispebjerg konstaterer de, ja, men du har jo kræft i lungen, og det er en stor en 8x10 cm og sådan noget. Så siger jeg, nå ja, det er jo så ikke så godt. Men nu må jeg så se at få noget kemo, så jeg kan blive rask igen. Jamen det kan man sandelig ikke så blive, siger de. Det skal du ikke tro, du kan. Så siger jeg, jo, det kan jeg. og jeg kan heller ikke forstå det. Jamen, det er lungekræft, du har. Nå, jamen, jeg har jo ikke røget. Ja, det er ligegyldigt. Du har lungekræft, færdig. Men jeg kunne jo ikke få det til at passe med min drøm, fordi
Lungekræft har jo ikke noget med rørsystemer at gøre. Nej, hvad kan det ellers være? Ja, det kunne jeg så ikke sige, men så skulle jeg jo til behandling for det her. Og da jeg så kommer til behandling, så siger de, nå ja, men vi har taget fejl. Vi har taget fejl, og det du fejler, det er lymfekræft. Nå, jamen, så kan jeg bedre forstå det, fordi lymfer, det er jo rørsystemer. Ja, siger de så, og nu skal du slet ikke være her, for nu skal du over på en anden afdeling, og det er meget bedre at have lymfekræft, end det er at have lungekræft. Så siger jeg, jamen, det glæder mig, for jeg skal hurtigt blive rask. Og så bliver jeg flyttet hen på den anden afdeling, det vil sige, jeg er ambulant, jeg ligger slet ikke inde overhovedet. Det gjorde jeg heller ikke dengang, jeg havde det med hjertet, der gik jeg også frit. Nå, men i hvert fald, så kom jeg derover, og det er sådan en ganske ung, meget dynamisk og fin og energisk læge, jeg får. Han er ikke dansker, men han er en frisk fyr. Og så siger jeg til ham, nå, nu skal vi se at komme i gang, fordi jeg skal hurtigt være rask igen. Og det har jeg fået besked på, og så videre. Så siger han, ja, ja, det er meget godt, siger han så. Men nu må vi jo først i gang med det der. Ja, ja, det er fint. Lad os så komme i gang. Og så fortæller jeg jo om åndsvidenskab og sådan noget, så siger han, ja, det er meget godt, siger han så, men det kan vi altså ikke rigtig forholde os til. Vi vil skulle se nogle resultater fra de maskiner, så siger jeg, ja, det vil jeg sandelig da også gerne, for de skulle gerne passe med det, jeg har at vide andre steder fra. Nå, og det sker så det, at så får jeg kemobehandling, og i løbet af nogle få måneder, jeg er fuldstændig rask, og så kan de ikke spore dem yderligere, så er det væk. Det er fuldstændig væk, og der er ikke noget, der kommer igen, så vidt nogen kan se. Og så blev jeg udvalgt til, at jeg skulle have en ekstra påvirkning med nogle antistoffer, som man eksperimenterede med at give i en længere periode. Og det er jeg lige ved at være færdig med. Men jeg bliver så scannet med CT-scanner en gang imellem, og det er helt fint, der er intet at se. Så jeg er helt sikker på, at forsynet har fortalt det rigtige. Nu skifter vi spor, fordi nu skal jeg tale med dig om en aktuel ting, ja. En aktuel sag. Martinus Institut har jo i de senere år foretaget en række ændringer. Ja, jeg skal lige fortælle dig lidt, for jeg har jo skrevet en bog til. Ja. Jeg har jo skrevet om det ufuldendte manuskript. Nå, og Per Torells manuskript. Ja, ja, det kalder man det. Ja. Se. Per Torell var jo en meget nær ven af Martinus. Per Torell var meget nær ven af Martinus de sidste 10 år af Martinus' liv i særdeleshed. Ja, ja. Og der er ingen tvivl om andet, end der var en meget, meget stor magtkamp medarbejderne omkring Martinus imellem, om hvor populære de enkelte var i Martinus' øjne. Og så videre. De kæmpede om at være den, der var tættest på ham. Det havde jo været sådan hele tiden igennem i Martinus' liv. Men det var ikke mindre på det tidspunkt. Og på det tidspunkt, der i de sidste 10 år af Martinus' liv, der kom han ud hos Per Torell, som hjalp ham med at lave det manuskriptet til en slags støttebog, som Martinus ville udgive som introduktion til hele hans værk. Og dengang hed hele hans værk jo ikke Det tredje testamente. Der hed det Livets bog og så nogle andre bogtitler. Men Martinus havde et ønske om, at han skulle lave en bog, der hed Det tredje testamente, for der og tilkendegive, at det alt, hvad han havde lavet, det var en slags tredje testamente som forlængelse af det gamle testamente, det nye testamente og så det nu videnskabelige dokumenterede sandhed som et testamente. Og det har han jo været tilbageholdende med, fordi det kunne give stor animositet, at man ligesom koblede det så tæt op på de religiøse dogmer, som man jo havde indlevet sig med. Og
Det arbejdede Martinus jo som bekendt på i en årrække, og Per Torell, som var fantastisk dygtig til at skrive og gøre ved, og sådan hjalp Martinus, og Martinus var derude en det meste eller dag, eller i hvert fald mindst en eftermiddag om ugen, og det så de andre jo skævt til. Det var jo grimt med sådan en, som Martinus havde mere sympati for end de andre. Nå, men i hvert fald, de arbejdede sammen om det der. Men så blev Martinus efterhånden så affældig, undskyld, jeg bruger udtrykket, i fysisk i hvert fald, ikke mentalt, men fysisk, at han fik for mange idéer om, hvordan det nu skulle gøres, og så på et tidspunkt mente han, nu skulle det deles op og gøres ved, og så videre, og så videre. Men det resulterede så i, at der forelå et ufuldendt manuskript, som Pierre Torell havde hjulpet ham med, som aldrig ikke var blevet udgivet. Der udgav instituttet et sammensorium af klip og stumper fra Martinus' skrivebord af tekster, og det er sikkert Ole Terkelsen, der har stået som fader til det. Jeg ved ikke rigtig, hvem det er. Det interesserer mig heller ikke. Men der udkom så den bog, der hedder Den intellektualiserede kristendom, som skulle svare til Martinus' sidste forsøg på at skrive den der bog. Det ufuldendte manuskript. Og det var efter min opfattelse bestemt ikke sandheden. Og det resulterede så i, at jeg tænkte, jamen, så må jeg gøre noget. Og der havde faktisk Pierre Torell i hans materialer der, havde jeg fået det manuskript, som var dem imellem, som det sidste, inden det Martinus spaltede det op. Og der har Pierre Torell selvfølgelig lavet enkelte rettelser, som han så har fået godkendt af Martinus hver. Han var der jo hver en gang om ugen, og så videre. Og så tænkte jeg, så må jeg udgive det, fordi det var jo ægte, og det var jo helt. Og det var jo så det sidste, hvor det var en helhed. Og det udgav jeg så i form af bogen Martinus' ufuldendte manuskript, det tredje testamente. Og det blev en enorm aggression, som satte instituttet i gang med at prøve på at genere mig på det groveste. Men det tog jeg mig så ikke så meget af. Men de havde jo et problem, fordi når mit var sandt, så var deres jo ikke sandt. Det kunne ikke være sandt begge to. Og så fremførte de, og de havde jo nægtet mig adgang overhovedet til noget som helst, så fremførte de, at det manuskript, jeg havde udgivet, det var slet ikke Martinus' manuskript. Det var faktisk et manuskript, Pierre Torell selv havde skrevet. Det er et lodret løgn, fordi jeg har jo Pierre Torells dagbog, og den fortæller uge for uge, hvad de laver, og hvordan de gør det, og hvad Martinus mener og tænker og siger osv. Men så har man efter Martinus' død, der har instituttet rådsmedlemmer så skrevet på det manuskript, som jeg så har udgivet, at det må ikke udgives, fordi det er et, Pierre Torell har skrevet. Det vil sige, det faktisk er noget, de har fundet på og sæt på, efter at Martinus er død. De påstår godt nok, han har sagt det, men det kan vi jo ikke bruge til noget. Og der står det så i øjeblikket. Men du fik det udgivet? Ja, jeg fik udgivet det. Ja. Men så er der senere hen fra instituttets side så tvivl om værdien af det. Ja, men altså, der var en forfærdelig ballade, hvor de både skrev i Kosmos og på nettet, og jeg ved ikke hvad om. Jeg kan ikke huske, hvad de skrev, for det interesserede mig ikke ret meget. Det var ævl og bævl. Men altså, nu skal vi ikke lige her nu komme ind på den verserende sag, men det er jo lidt sjovt, fordi de har netop i stævningen imod mig, der har de faktisk anført,
at den bog, den skal beslaglægges, fordi de har copyright til den. Det er på den ene side set, at derfor skal den beslaglægges, samtidig med, at de påstår med fuldstændig sikkerhed, at det slet ikke er Martinus' manuskript, men det er Pierre Torells manuskript. Og så er det jo idioternes paradis, fordi hvis det er Pierre Torells manuskript, så er det jo ikke en copyright. Og hvis det er det ægte, jamen så har de copyright, men det påstår de jo, det ikke er. Så I kan godt se, at de har et problem. Og det griner jeg jo af. Ja, ja. Men det er jo et liv i kamp og strid, Kurt. Det er jo et liv i kamp og strid, du fører. Ja, men på mange måder. Jeg synes, at det, ja, det er da meget sjovt at spille bold med sådan nogen. Men vil du fortælle lidt om med hensyn til genoptrykningen af livets bog? Ja, ja. Jamen, ja. Det er en helt anden historie, og det, ja, vil jeg meget gerne fortælle, ja, om, fordi det er jo en tidsaktuel historie. Det er jo det, og det synes jeg kunne være interessant nu at høre om det, fordi det kommer sig jo af, at man på instituttet moderniserer Martinus' værk, kan man sige, ikke? Ja. Ja. Altså man retter teksten og laver om på det, Martinus har sagt, på trods af, at han har givet udtryk for, at der ikke må rettes et komma. Præcis. Ja. Ja. Hvad har det medført, Kurt? Fortæl den historie. Ja, altså jeg vil jo starte med at sige, at alt det, jeg har læst, det er jo det originale tekster, jeg har læst. Jeg har ikke læst det, som nu foreligger i forfalsket, manipuleret form. Så er hele min baggrund, det er den ægte, originale. Det er kun en sidebemærkning. Men vi må sige det på den måde, at efterhånden så blev det mere og mere klart, og det var Søren Ingemann Larsen, der nok var den, der havde først øje på det, at der blev lavet om på teksterne på forskellig vis. Og det var instituttet, der lavede om på dem, og at de betalte masser af penge til Trabensen for at sidde og ændre på det der. Og at man ud fra den synspunkt jo ikke kunne bruge nye udgaver, fordi de ikke var den ægte vare. Og det har så resulteret i adskillige års diskussioner og skriven frem og tilbage og så videre om, at det kunne man ikke tillade sig, det kunne de ikke tillade sig at gøre og så videre, og det har de været ligeglade med og sagt, jamen altså de har jo retten på deres side, og de har jo guddommen, der står og siger, hvad de skal gøre, og så skal det jo være sådan, når man nu tror, at man har guddommen der, sådan. Det har så stået på. Så på et tidspunkt, så kunne Søren, så, altså jeg var så involveret, det var Søren Ingemann og Ruth Olsen og Jan Langkær og mig, der var ligesom kernen i den problemstilling. Og Søren var jo den, der måske, fordi han er filolog, var den, der ligesom ført an i den sag. Og det resulterede indledningsvis i, at vi scannede alle de 7 ben og lagde ud på en website, som Søren tilfældigvis lige havde på det tidspunkt, sådan at man uden at betale gratis kunne downloade alle 7 ben. Altså helt gratis, den ægte vare. Og det mente vi var den rigtige måde at formidle åndsvidenskaben på til hvem, der måtte være interesseret. Men det er jo umiddelbart et brud på copyright-loven, at man gør sådan noget. Fuldstændig rigtigt. Ja, men så er der jo også et moralsk aspekt i det. Det er jo lige præcis. Ja. Det var så et moralsk aspekt, der så fik jeg til at lægge den ud på nettet? Vi var overhovedet ikke i tvivl om, hvad copyright-loven indebar. Men vi sagde, det giver vi fanden i, fordi det skal altså ikke foregå på den måde.
Og derfor så lagde vi det ud for, at dem, der var kvalificeret, jeg ved godt, at jeg skal ikke nævne, hvor høj en procent, men den er sikkert op i 90'erne, hvor de ikke ville kunne se forskel på, om det er den ægte eller uægte vare. Men det er de sidste 10%, hvis de er tallet rigtigt, som det betyder noget for. Og den procentsats vil stige med årene. Og derfor kan vi altså ikke have, at den ægte vare forsvinder i det høje græs. Og derfor lægger vi den ud på Sørens website. Og det resulterede i, at øjeblikkeligt så skrev instituttet, at han havde bare øjeblikkeligt at nedlægge den der, fordi de kunne se, at det var ham, der ejede den. Og Søren blev rejselslagen, og jeg ringede til mig, så sagde jeg til ham, nu skal du høre, Søren, inden aften, så har du sørget for, at den website er overført i mit navn. Så skal jeg nok tage mig af dem. Og det gjorde han så. Og så skrev jeg jo en virkelig skarp ting til dem, og sagde, at de skulle bare komme an på, at jeg skulle nok køre den sag, hvis det var. Og det mokkede de så en del over, og konkluderede så, at de så alligevel ikke ville gøre noget ved det. Nå, det var så fint nok. Det var den første, hvad skal man sige, kontrovers med MI-instituttet. Synes vi, nu taler vi om de fire, jeg lige har nævnt, Ruth Olsen, Jan Langekjær, Søren Ingemann og mig, så synes vi, at vi kunne altså ikke forsvare over for fremtiden, at man ikke havde den ægte vare tilgængelig og også til en så billig pris som overhovedet muligt. Og derfor ville det være fint, at vi udgav alle de ægte tekster fra Martinus hånd. Kun hans ægte tekster, hvor vi var sikre på, at de var ægte, at vi udgav dem, på trods af, at vi på den måde brød copyrighten. Og dengang, der var jeg af den opfattelse, at når der i copyright-loven var et afsnit, der hedder droit moral, så kunne vi forholde os til det, fordi det var et moralsk problem og ikke et copyright fortjenestemæssigt problem. Og det førte til, at vi så sad, jeg tror vi sad her i stuen og snakkede om, hvordan vi skulle gøre det. Og de andre tre sagde, jamen altså, de havde sandelig ikke mod på at gøre det der, fordi vi dermed gjorde vold på copyrighten. Så sagde jeg, det skal ikke være ked af, fordi det har jeg mod på. Og for at sikre, at jeg er den eneste ansvarlige, så opretter jeg faktisk mit eget bogforlag og udgiver dem på det forlag. Og jeg layouter dem selv og gør ved og skriver selv kolofonen og sådan. Og så skal jeg nok tage det fulde ansvar, og jeg skal tage alt balladen, hvis der bliver noget. Men én ting skal I gøre. I skal skaffe pengene til at køre det her, fordi jeg kan køre sagen, og jeg har styrke, og jeg har forstand til at køre den sag. Men I skal skaffe pengene. Altså til et genoptryk simpelthen? Nej, til at føre retssagen, hvis der skulle blive en retssag. Ja, fordi ja. Så vil jeg nemlig sørge for, at de kunne blive genoptrykt. Ja. Men genoptrykt på den måde, at jeg med mine programmer for layout og alt det der, kunne gøre dem helt klare og sende til trykkeri. Jeg kunne følge trykkerprocessen, så der ikke blev andet end perfekt ting ud af det. Jeg kunne følge bogbinderprocessen, så det blev perfekt, så de blev identiske stort set med den originale vare, bortset fra kolofonen, og på at selve omslaget var en lidt anden struktur. Jo, men var det ikke rimeligt, at Martinus Institut, hvad skal man sige, havde de originale værker til salg, altså? Jo, men det... Det ville de ikke måske. Jamen, det var det eneste naturlige. Ja. Og inden vi kom så vidt, så har vi jo
Ja, ikke mig, men det har så Søren og Jan og Ruth og så skrevet og sagt, at nu må de altså sørge for, at de ægte varer var til salg. Og det har de så sagt, jamen de kan jo bare købe dem antikvarisk, og vi har hverken tid eller penge eller folk, der kan til at udgive de ægte værker. Vi vil derimod udgive de moderniserede værker. Og det har vi så, det har de så argumenteret frem og tilbage med instituttet i flere år, og det var efter at en resignation i den, hvad skal man sige, debat, der førte til, at vi nåede til den konklusion, at nu måtte vi så handle selv. Ja, men Kurt, jeg tænker på, fordi nu har jeg fulgt det igennem mange år, med hensyn til Martinus' forhold til sit værk, er det ikke en gave til menneskeheden? Jo, det jo. Mener jeg, han har, at hans værk tilhører menneskeheden. Det er jo den ene side af sagen. Ja. Men selvfølgelig har han jo også overgivet sine rettigheder til sit institut. Ja, men de er sådan set overgivet med en testamentarisk kommentar, som forpligter dem til at forholde sig til det, som Martinus har sagt, og det er jo det, de så ikke gør. Ja, og det er der altså, det så skiller altså med hensyn til, skismaet ligger med, at man udgiver en såkaldt forfalsket udgave. Ja. Når du siger 10%, at der kun 10%, der kan se forskel, hvad mener du så? Altså, det er jo anderledes layout, det er andre fonttyper, det er anderledes paginering, det er jo anderledes på så mange måder, det der bliver udgivet nu. Jo, men altså, der skal vi jo, altså med hensyn til, når jeg siger det med de 10%, så skal vi jo se det ud fra den synsvinkel, at de fleste af dem, der interesserer sig for åndsvidenskaben, de i bedste fald, hvis ikke de bare går ind og hører foredrag, men læser noget af litteraturen, jamen så vil de være lykkelige for at læse noget af den. De vil overhovedet ikke spekulere på, om det nu er formuleret på den eller den måde. De fleste er heller ikke, hvad skal man sige, uddannet, disponeret til at vurdere nuancerne i, hvad de læser. De er slet ikke nået til det niveau. De er på en overflade, altså når man studerer en ting, så graver man den af i lag fra overfladen, og de fleste, de er derude på overfladen, hvor der ikke er nogen egentlig forskel. Det er først, når man videnskabeligt går ind og analyserer, hvad er det virkelig, der står ord til andet, nuance til nuance, for at finde den virkelige sandhed. Det er der, at man falder ud og ikke har den ægte vare. Og det er derfor, jeg taler om de der cirka 10%. Ja. Hvis du ser... Ja. Men så videre, hvad sker der så videre, Kurt, med hensyn til at få den udgivet i original udgave? Ja. Skaffer I pengene til det så? Ja, altså som jeg sagde før, så var vi først enige om, at jeg skulle tage det fulde ansvar og køre sagen i alle konsekvenserne, ja, uden at blinke. Men at de skulle skaffe pengene, for jeg sagde, at for at jeg kan det der, så skal jeg have Danmarks dygtigste advokat i copyright til at være min advokat. Ja. Det er en betingelse for det, og det er var de enige med mig i, og vi har ikke været uenige siden. Men på det grundlag, så var vi også enige om den rent produktionsmæssige side af sagen. Det her, det var den sådan set sikkerhedsretsmæssige side af sagen. Den produktionsmæssige side af sagen, den bestod jo i, at jeg uden overhovedet at tage penge for det, og til en vis grad med hjælp af Søren Ingemann, skulle scanne og rense alle sider. Og både Søren og jeg købte en professionel bogscanner, så vi kunne gøre det så hurtigt og effektivt som muligt. Og så scannede vi alle bøgerne ind,
altså Søren var først kun med i første omgang, men fordi der kom lidt kurve på tråden, men det er så, hvad det er. Men vi startede med at arbejde sammen om at få scannet de der 7 ben i første omgang, og få dem fuldstændig renset for fluepletter og hvad der nu er, der kommer på af skidt og møg på sådan nogle gamle bøger. For det, altså, når det drejer sig om faksimileudgaver, må jeg fastslå punkt 1. Det drejer sig om, at man tager den originale første udgave, at man scanner hver eneste side i den originale udgave, og at man efterfølgende renser hver eneste side for alt muligt pletter, altså ikke bogstaver, men pletter, og at man så stiller dem sammen i en ny bog i nøjagtig samme format, udformning, ja, det vil det jo være, når man scanner, så kan man jo ikke lave om på noget. Og så sætter en kolofon, hvor man gør rede for, hvad man har gjort. Så har man dokumenteret, at man har gjort det, at man har gentrykt den ægte vare. Det var det, der var min opgave, at jeg skulle sørge for alt det der. Og Søren hjalp mig altså også med det til at begynde med. Og så skulle den trykkes. Det skulle jeg tage det fulde ansvar for, at den blev perfekt trykt. Og den blev perfekt indbundet, fordi den skulle ligne stort set fuldstændig de originale hvide eksemplarer, som Martinus var så glad for. Og det, der kørte jeg, så langt kørte jeg processen. Og så skulle andre skaffe penge til at betale trykkeriet. Og det skulle Ruth så stå for, og så videre, så videre. Og det fungerede perfekt, og så skulle Ruth sælge bøgerne. Jeg skulle hverken gøre det ene eller det andet. Jeg skulle bare lave det, og så skulle Ruth sælge dem, og Jan skulle også sælge dem, og hvem det nu er, altså. Men Ruth er jo det centrale sted for salget. Og det foregik så på den måde, at Ruth ville ikke have, at vi skulle trykke dem i Tjekkiet. Og det var en lidt irrationel synsvinkel, men også af en var nemlig, at hun ikke er så god til at håndtere regnskaber med handel med EU-landene. Oh, ja, ja. Og så siger hun, hun vil hellere betale lidt mere for det, end at have alt det der, hun ikke kan finde ud af. Så siger jeg, det bestemmer du, jeg gør arbejdet. Og så blev vi så enige om, at de skulle trykkes i Danmark. Og så siger hun, ja, men Holbæk, de har det der fine bogtrykkeri, hvor jeg også får trykt mine tidsskrifter og så videre og så videre, og snak med dem og så videre. Det gjorde jeg så også, og blev vi enige om, hvordan det skulle være, hvad papirkvalitet, hvilken papirtype og alt det der skulle være, og at de efterfølgende skulle sendes til et af Danmarks fineste bogbinderier, som ligger i Haderslev. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder mere. Og jeg havde på nettet havde jeg fundet den helt rigtige papir, omslag, så det lignede de gamle, og det gav jeg så besked om, at det skulle de så indbinde sådan og sådan og alt det der. Og så gik vi i gang, og bogtrykkeriet ringede til mig og sagde, at nu er vi parat til at køre. Vi vil ikke køre, før du kommer og siger god for det. Så for jeg til Holbæk, og så begyndte vi at forsøgstrykke farveplancherne i dem, for det var det vigtigste jo. Og det fik vi så styret ind, så det blev så godt, som det kunne lade sig gøre. Jeg valgte, at de skulle ikke være så super præcise farver, som vi kunne lave i moderne trykkeri. Det skulle ligne det gamle, og det var ligesom mere ægte. Det galt så ikke den evige verdensbillede, fordi der skulle farverne jo være rigtige, men det er en anden historie. Men de gamle 7 ben der, de skulle ligne de gamle 7 ben. Og de blev så lavet perfekt, og det blev så sendt til bogbinderiet i Haderslev, og de ringede til mig midt om vinteren og sagde, nu er vi parat til at bogbinde, vil du komme ned og sørge for at være med og se, at vi gør det rigtigt? Så sagde jeg, jamen det er fint, jeg kommer med det samme. Så jeg forer til Haderslev, og så fik vi sat bogbinderiet i gang, og det var så perfekt, og det har fået sådan en begejstret omtale. Og det er jeg jo glad for så har jeg jo opfyldt min pligt. Ja, ja. Du har opfyldt en moralsk pligt,
Ja, ja. Men det med copyrighten, det står jo stadigvæk og svæver. Jamen, se, den har vi overtrådt på det groveste. Og det betød, at da vi så havde trykt de 7 ben, så synes Ruth, at nu skulle vi i hvert fald være flink ved instituttet, og så sendte hun 3 sæt gratis. Vi solgte dem for 1000 kroner, det var 150 kroner under produktionsprisen. Men det var sådan et rundt tal. Så sendte vi 3 og sagde, at det er en foræring til jer, og I kan købe lige så mange I vil og sælge fra jeres forretning, eller ja, herinde, hvor de nu sælger dem. Og nu er de parat til at kunne bredes ud. Og der fik jeg straks et angribende brev, at nu var jeg lige til 6 års fængsel, og så videre og så videre, og at det var jo opbrud på copyrighten. Og så havde de forinden, og det, nu skal vi lige se en gang, i 2009, jeg udgav jo de bøger i 2010, men i 2009 havde de allerede skrevet, både ja, på internet i hvert fald, men vist også i Kosmos, at det, de kæmpede for med hensyn til copyrighten, det var ikke et spørgsmål om penge, det var et spørgsmål om ægthed. Og så påberåbte de sig, at det drejede sig om droit moral. Og så, da de havde skrevet det, og de så anklagede mig her efter de 7 bind, så skrev jeg til dem, at nu kan I sgu bare komme an, fordi situationen er jo den, at I har jo selv sagt, at det er droit moral, der gør sig galende, og derfor kan I ikke gøre mig noget som helst, og hvis I tror det, kan I bare komme an. Og I kan regne med, sagde jeg så, at hvis I vil køre sager, så kører vi lige til Menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg. Det kan I godt regne med, sagde jeg så. Jeg kører den derhen efter tur, hvis I har mod på det. Og så var der ikke så meget brok i lange tider. Og så var det jo ikke nok med de 7 ben, men så udgav jeg jo 23-28 små bøger. Kun de ægte var, kun dem Martinus selv havde skrevet, og som var første udgaver. Og så udgav jeg så også logik og bisættelse. Der udgav jeg ikke første udgaven, fordi de var formatsmæssigt ikke rigtig egnede. Men jeg udgav den første store udgave, som blev lavet imens Martinus levede, og han var ved at gøre, og så videre. Som jeg så nævnte, at det ikke var helt første udgaven, men altså det var en der var udgivet i Martinus levetid og under hans auspicier. Så på den måde har vi så gjort det, og så gik der jo så en del tid. Og så skete der jo så det, at så gik de jo så i gang med at troede, at de kunne forskrække os. De er lidt dumme, fordi de burde vide, at jeg er med, er der ingen, der bliver forskrækket. Men altså, det har de ikke været helt klar over. Hvad bestod den forskrækkelse så i? Min forskrækkelse? Nej, ja, deres, hvordan ville de forskrække jer så? Hvad gjorde nå, de? Nå jo, men de havde jo et indledende huk ved, at de investerede over 250.000 til, ja, at Kromann, Røgmer hedder de vist, at de lavede en stævningsformulering på 32 sider, tror jeg det var, med over 1000 siders bilag for at dokumentere, at vi har gjort noget forfærdeligt. Men så skrev de jo, fordi det var kun et udkast, så skrev de jo, ja, men altså, I kan jo slippe for det, hvis I ellers betaler, jeg ved ikke, hvor meget, Jan har talt det sammen til 800.000, at vi så gjorde det. Vi blev kollektivt, alle 4 altså. Det er mig, der er den sorte,
den sorte hest der, og det er den, der er den store bastian, som skal fanges. De andre er jo ikke andet nogle små høns, set fra et juridisk synspunkt, som ikke har gjort noget særligt, så det er et rent bims at tage det hele sammen, men fordi det er mig, der drejer sig om. Men de forlangte så det der. Og jeg kan da godt se, at de forlangte det, når de selv har brugt over 250.000 til advokaten. Så var det da ret, hvis de kunne få os til at betale det, men det kan de nu altså ikke. Og så skrev de jo det der, og så sagde jeg, okay, hvis til de andre tre, nu skal vi altså have den bedste advokat, jeg finder den. Og det var så sjovt. Ved I, hvad der var sjovt? Det var faktisk, at da Jan ringede mig op og sagde, at nu havde han fået det der brev fra Roman Reumert om stævningsmuligheden og trusler og dit og datten, så sagde jeg, nu skal jeg lige have fundet den bedste advokat, som jeg skal have og køre sagen, og I skal acceptere, at det er mig, der styrer det hele, ellers går der kære i det. Der er kun én, der kan styre det her, og det vil jeg, og det har vi aftalt. Og det var vi så enige i, så der har ikke været nogen uenighed. Men så går jeg lige, lægger telefonen, og så går jeg ind i stuen, og så siger jeg, nå, nu skal jeg lige have fundet den bedste advokat til copyright i Danmark, fordi nu har de truet med at lægge sag an. Så sidder Musers søster og hendes mand og siger, nå ja, men vores datter, hun er jo ansat. Hun er ansat i et firma, som er eksperter i copyright. Nå, siger jeg så, hvad er det for et firma? Jamen, det er Johannes Lytter. Fint, siger jeg, så må jeg ind og se på det. Og hun er så ansat som et, jeg ved ikke, journalist. Nej, altså, jeg kan ikke huske, altså, et eller andet kontormæssigt. Men det viste sig sgu, at det var ham. Så det er jo sjovt at lægge mærke til, at jeg går lige ind og siger, at nu skal vi sgu have den bedste advokat. Og så siger de og siger, nej, men altså, det er vores datter og så videre, og han er ekspert og så videre, og så er det sgu rigtigt. Vil han så tage sagen? Ja, jamen så gjorde jeg det. Altså, så ringede jeg ham op og sagde, nu skal du altså høre, vi har et problem, og jeg skal have den bedste advokat på copyright, ja. Det ser ud som om, at det er dig, for jeg ved, at du har været med til at lave den. Ja. Vi skal have et møde, vi er fire, og så videre og så videre. Og kan vi tage et møde om 3 dage, og det skal være på 2 timer. Det kan vi godt, siger han så. Det gør vi så. Og så havde vi så et møde der, hvor vi redegjorde for sagen, og han var meget skeptisk fra starten, fordi det kunne godt lyde lidt religiøst sekterisk og sådan noget forskelligt. Men han har fuldstændig forstået sagen nu. Så nu kører det på fulde gardiner. Og så det første, vi gjorde, det var, at vi skulle svare på det her tilbud. Det bestod jo i, at vi skulle betale de der 700-800.000, jeg ved ikke hvor meget. Og så skulle de have alle bøgerne beslaglagt omgående, og så videre og så videre. Og så siger jeg, hvad gør jeg nu? Jo, jeg skriver et modtilbud, og jeg skriver så, at vi har et andet mailingsforslag, og det består i, at ultimativt kræver jeg, at vi får ubetinget ret til at udgive de originale værker hele tiden, når vi har lyst, uden at I overhovedet skal blande jer i noget som helst. Og det er mit ultimative krav. Hvis ikke at I opfylder det,
så kan I godt sætte retssagen i gang. Og det gik så igennem advokaten, det deres advokat og så videre. Det er klart, selvfølgelig kunne de ikke acceptere det. Det var sgu værre end det, de tilbød også jo. Så det tykkede de så drøve på i lang tid. Men så, jeg ved ikke, jeg kan ikke lave sig i gang, hvornår det var. Ja, det er jo i... Jamen, jeg kan ikke huske, hvornår det startede, det der, men det er jo flere måneder siden. Det er jo 3-4 måneder siden. Men hvornår kommer det så for retten? Er der berammet en dato for det? Ja, så er der jo igen, altså, det er jo fyldt med sjove ting, alt det her, der sker. Og fordi, da vi så siger, at det er ultimativt, og det accepterer de andre tre selvfølgelig, fordi jeg kunne nemlig se, at her forlanger jeg det, som jeg, undskyld, jeg bruger udtrykket, som endløsning. Nu sagde jeg også til Johan Schlüter, at nu skal du altså ikke opfatte det nazistisk, men du skal opfatte mit begreb endløsning, som jeg synes er et godt udtryk. Det skal du opfatte som mit ubetingede krav om, at der skal en fuldstændig løsning og ikke halvløsninger til. Ja, jamen, det forstod han så. Nå, jeg ved nu lige, nu smuttede det. Hvad var han ud? Jeg var i færd med at sige. Det var altså Schlüter og endløser. Ja, det var ja. Det. Altså, ja. Altså vi må have en fuldstændig løsning. Og så har jeg jo så gjort, hvad jeg kunne for at få aktiveret forskellige mennesker rundt omkring. Jeg har så fået aktiveret via de andre tre, fordi jeg har jo ikke særlig god kontakt med mennesker inden for videnskaben. Men jeg sagde til dem, at vi skal have lavet en sky, en sort sky, som skal sidde over instituttet og presse dem til at opføre sig, som de skal. Og der foreslog jeg så på et tidspunkt, jeg har skrevet temmelig meget og fået sendt ud i skyen via Jan og mail og jeg ved ikke hvad. De har jo forbindelserne, så er også puttet på Sørens hjemmeside, og jeg ved ikke, Facebook og sådan noget kører de også på. Jeg deltager ikke i det, men jeg sender noget ud en gang imellem. Men så skrev jeg jo, at nu var det altså sådan, at nu skulle de der væk, de der råd, fordi vi kunne altså ikke have sådan nogen, der sad og gjorde ved, og det blev man i skyen, undskyld, jeg bruger udtrykke, meget forarvet over, at jeg havde sådan en indstilling, og det var sgu bare fordi, jeg var magtmenneske, og jeg ville ind og sidde der, og jeg ved ikke, at det får et vildt rodel. Men sådan er det jo. Man kan jo altså ikke rigtig undgå den der slags ting. Jeg er nemlig slet ikke det, jeg er ude på. Altså, jeg er nok den eneste, der kan lede det, men det kommer så ikke mig ved, for jeg er vist for gammel tid. men så det må jo findes nogle andre løsninger. Nå, men i hvert fald, det har så kørt. Og situationen er så den, at efter at de nu havde tykket drøv på det og givet os forlænget frist til at svare, og jeg ved ikke, hvad de troede, opdagede, at det kunne de godt glemme, jamen så måtte de jo så sætte stævningen i gang. Der var sgu ikke andet at gøre. Og så skete der så det, at relativt hurtigt kom stævningen ud til de tre andre, til Søren Ingemann og Jan og Ruth. Men stævningen kommer sgu ikke til mig, og jeg har sgu ikke fået nogen stævning endnu. Efter, jeg ved ikke, 3 måneder, hvor meget det nu er siden. Jeg kan ikke huske det, men altså, det er meget længe siden. Men jeg har lige snakket med vores advokat i dag, som nu er blevet til 2 advokater. Både ham, der ejer firmaet, Johan Schlüter, og så hans første mand inden for copyright, som hedder Mads. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder til efternavn, men det er et par dynamiske fyre, og det går også bedre godt. Men hvis nu I taber sagen ved retten i første omgang, så går den vel videre til, landsretten? Ja. Og derefter kan man så føre den til Strasbourg? Der kan man springe fra Danmark til Strasbourg. Strasbourg, ja. For det har vi diskuteret, for vi har jo holdt møde her den 15. i den her måned. Og man behøver ikke at gå til højesteret. Nej, nej.
Men du er altså villig til at lade den gå til Strasbourg, hvis absolut. Det er. Ja. Jamen, det er jeg mit store ønske. Ja. Ja. Og så er det meget sjovt, fordi så vi havde det møde den 15. Og der, det startede faktisk med, at jeg kunne ikke nære mig. Og så skrev jeg et brev til deres advokat inde hos Krohmann. Altså udenomslytter? Ja, gjorde jeg, for det må man ikke. Nej. Men det er ekstraordinært. Så jeg skrev, det var ekstraordinært, og jeg skrev så direkte til ham, og fortalte ham, at han skulle bare være klar over én ting, at jeg var altså ikke nogen novice inden for retspraksis og retssager, fordi for mange år siden havde jeg kørt en sag, som jeg vandt i højeste ret over, kammeradvokaten med Danmarks fineste skatteretsadvokat, som er min advokat. Og det skrev retshistorie, og det skrev jeg så til de der Krohmann. Men, sagde jeg så, denne her lille, ganske uinteressante sag, den vil ikke skrive retshistorie, men den vil skrive moralhistorie. Og I er klar over én ting, at det er, at den moralhistorie, den vil klistre til Krohmann Reumert i mange år, og jeg ved ikke, hvad I bryder jer om af den art. Men det er op til jer, men jeg vil bare gøre opmærksom på det, at denne her, den vil skrive moralhistorie. Næste morgen, så ringede Slytter mig op, tidligere om morgenen og siger, at dag med dig, og jeg er nemlig sendt til ham jo og CC og til alle interesserede, fordi det var ikke en hemmelighed, det jeg skrev, men jeg kunne ikke nære mig. Så siger han, så det er jo ikke normalt, at man skriver udenom sin advokat, men jeg kan sagtens forstå det med dit temperament, at du gør det. Og jeg har fået en åbenbaring, siger han så. Nå, siger jeg, det lyder da sjovt. Det var lidt sådan i skæg, han sagde det. Jeg har nemlig fundet ud af, at vi skal have den til menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg. Så sagde jeg, jamen det var dog fantastisk dejligt, fordi det er lige præcis det, jeg er ude på. Og så fik vi en god snak om det, og så blev vi enige om, at det ville jo koste en del penge, og så måtte vi jo så se lidt på, hvordan beløbet var, og hvad vi mente om det, og så videre, og så videre. Og det skulle han så have regnet ud til på det møde her den 15. Og havde han jo så sat sin første mand på, som var ekspert i copyright, til at finde ud af alle sager, som havde været kørt i det regi, så højt et niveau, for at se, de har nemlig ikke været vundet før. Og det skulle de så gennemtrævle og finde ud af, hvordan og hvorledes. Men han sagde, jeg tror, at vi kan vinde den her sag dernede. Og det er måske det eneste sted, vi kan vinde, for jeg ved da godt, at vi kan ikke vinde den i København, for fanden. Altså, jeg er overtrædt copyrighten. Men det mente han så. Og det var så fint. Og så på møde, så gjorde han så rede for, at nu havde de regnet på det, og de regnede med en sådan cirka 600.000 ville det koste for os at køre det der igennem. Så siger jeg, jamen det synes jeg sgu da ikke er så slemt. Jeg kan se, så er jeg til de andre, at nu skal Ruth skrive i sit blad, at nu spørger vi, om der er nogen, der vil hjælpe os med penge, fordi nu har vi fået besked på, at det vil koste os så meget, og det ville Ruth så tage til efterretning og se, hvad hun kunne gøre ved. De opponerede ikke imod beløbet, fordi altså her kører vi på skinner, og det er ikke billigt at køre på skinner, men sådan gør vi. Og så, da mødet var forbi, så sagde jeg, ja, sagde jeg så til Slytter og hans første mand, og jeg er helt sikker på, sagde jeg så, at kan I vinde den sag for os, så står der et professorat ledig for KU til en af jer. Og så kunne de jo ikke lade være med at grine, fordi det er der ingen tvivl om, at en der på europæisk plan
kan vinde en ret, en sag der i den ret, jamen, det er jo folk af så stort format, så det kan man slet ikke undgå at have som professor. Så, og det er jo en god gulerod, også for at køre den sag så effektivt som muligt. Ja, Kurt, vi er nu nået sådan til sidste afsnit af vores samtale. Det kan være, at vi lige skal skifte batteri. Så. Skal vi skifte batteri? Ja, ja, vi skal skifte batteriet. Ja, så. Ja, ja. Så lige 2 sekunder. Ja, vi kører igen. Kurt Christiansen, jeg vil godt lige runde vores samtale af, med, hvor vi taler her om copyright og ophavsret, med et enkelt spørgsmål, og det er, hvor meget kan man tillade sig at rette i et litterært værk, uden at forgribe sig på det? Nu tænker jeg på kommaer, jeg tænker på stavefejl, jeg tænker på små og store bogstaver og den slags ting. Hvad er din holdning til det? Altså, set fra et strengt videnskabeligt synspunkt, mener jeg, at man ikke må ændre noget som helst. Men for et forståelsesmæssigt side, kan man så sige, at store små bogstaver og eventuelle i øjnefaldende og korrekte erkendte stavefejl, vil jo ikke yde vold på materialet. Men jeg mener altså, at der må grænsen være nået, for jeg mener for enhver forfatter med navn som dokumentation for en tekst, må der ikke ændres noget som helst, fordi så er det jo ikke forfatteren, der har gjort det. Det er jo så efterkommere af en eller anden art, og min opfattelse er, hvis vi ser på det her specielle tilfælde, punkt 1, så har Martinus 100% klart for selv for burhøns tilkendegivet, at der ikke må flyttes et komma. Og så kan man så sige, at hvis pagineringen er ændret, så vil man bringe store problemer for studiekredse, som arbejder med de ægte originale værker, fordi så kan man jo ikke påpege, at vi skal se på den side og på den side. Så derfor er de i sig selv forkastelige og supplere med ændringer af den art. Men om det juridisk set kan kritiseres, det ved jeg så ikke. Men situationen er efter min opfattelse den, at der ikke må ændres et komma, og hvis man ændrer noget som helst, så må man udgive det som, altså det forudsætter, at man har copyrighten, for ellers kan man jo slet ikke gøre det. Men hvis man så vil ændre noget i det, man har copyrighten på, men hvor forfatteren er død, så må man udgive det, ikke som forfatterens værk, men som et ændret værk af forfatteren, ændret af de og de mennesker. Altså en bearbejdelse? Eller ja, bearbejdet, man kan kalde det hvad som helst. Ja. Altså. Ja. Men man kan ikke bare udgive det som forfatterens tekst. Det kan ikke accepteres. Altså, jeg har fra starten sagt, at det kan man ikke og må ikke gøre. Hvis man vil lave om på det, som de sidder og fitter med, jamen så kan de jo udgive det og kalde det Martinus Instituttets børnebibel. Det var mit forslag oprindeligt, og det er der jo ikke noget forkert i, at de udgiver en børnebibel, når de har copyright til teksterne. Men man kan ikke udgive den som forfatterens ægte værk. Det er uacceptabelt ud fra et videnskabeligt synspunkt. Fordi, og når jeg før sagde, at 90% kan ikke finde ud af at lægge mærke til eller forstå
at ting er ændret. Men det er jo fordi, de fleste mennesker har jo som nok at gøre med overhovedet at fatte, hvad sagen drejer sig om. Og de har flere inkarnationer til gode, før de evner at forstå, hvad en lille nuance har betydning for den dybere forståelse af tingene. Det er kun de ganske få. Og når jeg er meget slem, så plejer jeg at sige, at dem, der virkelig forstår det her, de kan tælles på mindre end en hånd. En anden ting, som jo også er, har været frem her efter Martinus død, det er de værker, som han ikke havde afsluttet. Ja, og dem altså, har man jo, der er så det ufuldendte manuskript, ja, for eksempel. Ja, og der har man jo altså udgivet værker, som i Martinus' navn, som han ikke har givet tilladelse til at udgive. Ja, der tænker du på... Jeg tænker på Ole Terkelsens udgivelse af... Den intellektualiserede kristendom. Ja, den anfægtede jeg også med min bog, som hedder Det ufuldendte manuskript. Ja, ja, altså, det er den eneste måde, jeg kan gøre det på. Altså, det er fuldstændig uacceptabelt at udgive noget under en afdød forfatters navn, som man selv har siddet og syltet i og sjaske sammen. Og specielt når man... fuldstændig ligegyldigt, om man er ekspert eller ikke ekspert, så er det uacceptabelt. Det kan ikke på nogen måde undskyldes. Og når vi så tænker på noget af det andet, som de har udgivet, så har de jo udgivet de her bøger med Martinus symboler, som de har fundet et eller andet sted, og som Martinus ikke har skrevet noget om, måske har snakket om i et foredrag, eller hvad det nu er, jeg ved det ikke. Jeg har kun set en af dem, som Ruth havde. Men altså, det kan man jo da godt gøre, men det må ikke udgives som Martinus værk. Det må udgives som en sammenklistring og som et patchwork, baseret på nogle småbider, som man tilfældigvis har fundet i krogen, der hvor katten den plejede at besøge, og at man så har fundet det også og sat ind, og alt, hvad man nu ellers kan finde på. Ja, det er lidt frækt sagt, men altså, det er sgu ikke mindre sandt end den grund. Kurt, her til sidst vil jeg godt bede dig fortælle om nogle af de klardrømme, du har haft vedrørende alle de problemer, du har beskæftiget dig med de senere år. Det synes jeg er meget vigtigt, at vi får det at høre. Ja, det er jo ligesom et helt kapitel for sig. Men det må siges, jeg må sige det på den måde, at de klardrømme har faktisk været en ubetinget støtte og bevis for, at jeg var på rette vej, når jeg har kørt sådan relativt hårde aspekter ind i sagerne her. Og jeg har haft... Det er meget få mennesker, der forklarer drømmen. Men der er enkelte, der får det. Og måske er der flere end dem, der erkender det, som bare ikke fatter, at det er klare drømme. Det skal vi så bare ikke komme ind på her, for det kan man sige meget om. Men i hvert fald, jeg har haft forskellige klare drømme om ting, der slet ikke kommer det her ved i mindre format og mindre afgørende ting, hvor jeg blev gjort opmærksom på forskellige ting fra forsynets side, om at det var det fint nok, og det var derfor, vi gjorde det, og sådan noget. I denne her sammenhæng, har jeg i 2004, og det var faktisk på et tidspunkt, da jeg lige havde konstateret, hvor totalt umulige de var, dengang jeg ville give dem min database, og hvordan de efterfølgende gjorde ved. Der var jeg klar over, at det var rivende galt, og så skrev jeg faktisk et meget langt brev til dem. Det var faktisk på 23 sider,
til instituttet, hvor jeg gjorde opmærksom på, at de var på fuldstændig galt spor. Og vi havde brug for et paradigmeskift. Det er altså temmelig omfattende, når man taler om paradigmeskift. Og jeg skrev til hver enkelt af, og til rådet osv. Og jeg påpegede, hvordan de skulle ændre fuldstændig stil. Og det vidste jeg jo godt, at de ikke ville, men nogen skulle jo sige det. Der brugte jeg også det udtryk, at vi kan altså ikke have, at I sidder der og laver sukkerklister på væggene udadtil og tror, at det skal bevirke, at folk ikke på nogen måde må se på, om det, I gør, er rigtigt eller forkert, og I skal bare, og vi skal bare sige, at I er udmærkede og gode. Det har jeg skrevet meget logisk og præcist om. Jeg har skrevet masser til dem også, men det var så noget af det første alvorlige. Og så bad jeg forsynet om at give mig et signal om, hvorvidt er min intervenering på så hårdt et niveau, virkelig var relevant, eller om det var forkert af mig at skrive så hårdt. Og der fik jeg en klar drøm, som var noget af det mest præcise og udførlige set i bagspejlet, set i bagklogskabens klare lys. Den drøm gik ud på, at nu skal jeg, det tager lang tid at fortælle alle detaljerne, men jeg skal tage det vigtigste. At jeg drømte, at jeg var på en ferie i Sydeuropa, og at jeg var sammen med nogle andre, og at vi fik besked på, at vi ikke kunne komme med flyveren hjem, men vi skulle blive der og gøre ved. Så opdagede jeg efterfølgende, at jeg var jo egentlig slet ikke med dem. Jeg havde min egen bil, som holdt og så videre. Og så sagde jeg, så må jeg jo køre hjem selv. Og så kørte jeg, og så kom jeg til et område, som jeg kendte. Og det var sådan et bjergeområde. Og det var et sted, hvor jeg havde været meget glad for at være. Der var en mine, som jeg havde haft kendskab til med mine tidligere besøg og kontakt der. Og den ville jeg så lige se på. Og det var egentlig ikke så langt fra, hvor jeg var og startede. Og så da jeg kommer kørende, så ser jeg faktisk, at der er sket, et jordskælv. Sådan så minen er spaltet, og at der er åbent op til overfladen langs med mineskakten dernede, hvor jeg ellers havde været nede og se alle de der fine sten og så videre. Nå, så ser jeg, at mine overbygningerne, træbygninger og sådan noget, de er sådan delvis faldet sammen. Og så står der nogle minearbejdere, der arbejdede i det område. De arbejdede faktisk med at bygge en ny vej hen over den spalte, der var opstået ved jordskælvet. En ny stor vej, så man kunne komme derind. Men så kommer de til mig i det her ærter og siger, jamen nu skal du se, vi har faktisk nogle ædelsten. Og dem vil vi egentlig gerne give dig, men de er i en sæk, som der er lidt problemer med. Og det var sådan en museknævet kornsæk, og det var nogle meget smukke ametyster og fine sten, ædelsten. Og de faldt ud af de musehuller der. Og så siger de, jamen vi vil gerne give dig dem. Så siger de, jamen så må vi have en sæk og have dem puttet i, så de ikke forsvinder. Jamen så må vi gå ud og finde sådan en. Og så er der en af de der, og det er de der mennesker, det er sådan nogle hvidklædte mennesker. Det er klart, det er nogle åndelige hjælpere, som er uden, hvad skal man sige,
udstråling, så jeg kan genkende noget. Det er væsener, jeger. Og så er der en, der siger, nu følges vi ad ud og ser, om vi kan finde sådan en sæk, og så passer de andre på ædelstenene, mens vi lige går ud og leder. Og så går vi så ud, og vi går så hen over den halvt sammenfaldende mine, og mine bygninger fra overfladen. Og så siger... Så siger ham, der går sammen med mig, at det er jo en bjælke, der stikker op. Det er så en, der ikke er totalt rådende op, og derfor ikke falder helt sammen. Den skal vi have savet over, så siger jeg, at det er da ikke nødvendigt, for vi kan da bare gå udenom. Nej, det kan vi ikke, siger denne her hjælper så. Den skal saves over, og så henter han en kædesave, og så skærer han den over, og så styrter alt det, der er stort set faldet sammen i forvejen, det styrter helt sammen. Og så kan vi gå videre, siger han. Nå, og så går vi videre, og så ser vi, at der er en meget fin plastiksæk. Og i den plastiksæk, der kunne jeg ikke første omgang se, hvad det var for noget. Så siger jeg, der har vi en plastiksæk, den kan vi bruge til stenene. Så siger han, den må du ikke røre. Den må under ingen omstændighed lukkes op. Deri er der en meget, meget farlig edderkop, som spiser af resterne fra noget rådden mad, som mine arbejderne har efterladt, dengang minen galt fungerede. Nå, siger jeg så. Og så kan jeg jo så se, at det er sådan en skiden gul edderkop, der farer rundt derinde. Og så siger han, så går vi videre, og så siger han, og så går vi ud og ser på nogle hunde, og så går vi ud i et ørkenområde, og der ligger nogle 5, 6 eller 7 store Sankt Bernhards hunde og flyder i sandet og sover, og så siger han, nu skal vi se, nu tager vi den største hund og skærer over, og så ser vi, om den hund har en blære eller noget i sig, som vi kan tage ud og bruge til at have ædelstenene i. Så tager han hunden og vil skære den over, og hunden den ser sørgmodig på ham, så siger han, læg dig ned og dit sløve væsen. Og så ser jeg, at den har et kæmpestort halsbånd på, den hund. Og så lægger den sig bare ned, og han skærer den over. Og det er som at skære halen af en stor fisk, der er intet andet end muskel. Så siger jeg, nej, der er intet som helst. Og så må vi så skære over et andet sted, tættere ved hovedet. Og så skærer han over der, og der finder han så, at der er en ganske, ganske lille fordybning, og den kan vi ikke bruge til noget som helst. Så siger han, ja, der er altså ikke noget, der kan bruges i den hund, og vi skal ikke skære de andre hunde op, fordi det er der ikke noget i. og så går vi tilbage igen. Nå, men for at forklare, hvad det betyder, det jeg lige har sagt her, så er det sådan, at historien fortæller, at vi har åndsvidenskaben, vi har Martinus-instituttet, vi har Martinus-center. Det er minen, og Martinus' tekster, det er ædelstenene. Se, det er dem, de vil give mig til at tage med, men ikke fordi jeg skal have dem som i lommen eller for mig selv, eller sådan noget, men altså til at videreformidle. og der er ikke noget, hvor i man kan have de der ædelsten, fordi den sæk, de er i, er totalt defekt. Men det, som er interessant, det er punkt 1, at der er ved at blive bygget en stor vej på tværs over minen, så man kan komme hen og parkere og gå ned og se på det.
Og det er jo interessant, for det er jo et formidlingsspørgsmål, at man vil åbne, så fremmede kan komme og få øje på alt det der. Det er en udadvendthed. Og disse mennesker, der arbejder med det, de har arbejdet længe, men ubemærket på en vis måde. Men der er så sket det, at der er sket et jordskælv, som har spaltet minen i to halvdele. Og det vil så sige, at det der materiale, som er spaltet, det er faktisk bestående af en matrix, altså sådan et klisterfyldmateriale, og med nogle små gule runde sten i. Og de små gule sten, de repræsenterer enkelt mennesker, som så de er ikke veludviklede, fordi det gule, det er jo den rigtige menneskerige. Så de er altså kun sådan i dyreverdenen på vej. Men de hænger fast i hver sin halvdel. Det vil sige, at der er sket en opsplitning i to fragmenter ved jordskælvet. Og det fortæller noget om det, der sker lige i øjeblikket. Det spalter op i to fragmenter. Dem, der forstår den ene, og dem, der forstår den anden. Og for ligesom at gøre klart, hvad det hele går ud på, så er det, han siger, nu skal vi så gå videre og finde det der. Så ser vi den bjælke, der skal skæres over. Og den bjælke repræsenterer faktisk det fænomen, at det hele er ikke totalt kollapset, fordi der sidder nogle gamle, dårlige elementer, der stadigvæk stiver noget gammelt dårligt af. Og det betyder i praksis, at det er den struktur, som instituttets styrelse kører efter ved hjælp af samarbejdsstrukturen, at den skal laves om, fordi vi har et frygteligt problem deri, at styrelsen inden for instituttet sker i form af oplyst enevælde. Det er jo ikke noget problem, så længe der findes en oplyst til at være enevældig. Og det var Martinus jo dengang han levede. Men de barylere, der nu sidder der, de anser sig selv hver især for både at være enevældige og være støttet af Gud, sådan så alt, hvad de gør, behøver de ikke at tænke over. Det er Gud, der gør det. Altså, så kan I godt se, hvor afsporet det hele er. Det er den bjælke, der skal skæres over, og det er den bjælke, der bliver skåret over af min hjælper. For vi kan ikke komme udenom den, siger han. Vi skal skære den over. Nå, hvad siger du? Ja, så falder det jo sammen i det øjeblik, man præcis. Skærer den over. Ja, præcis. Og hvad symboliserer så det? Det symboliserer, at det, der skal ske nu, det er, at der skal ske det totale kollaps af instituttets struktur. Og der skal genopbygges noget nyt, og jeg kommer til det om lidt, hvad det så er. Men det skal totalt destrueres, det der er, fordi det er rådent og fungerer ikke, fordi vi ikke har den oplyste til at være oplyst enevælde hersker. Nå, men så går vi så videre, og det er for at dokumentere det, som jeg siger her. Så tager min hjælper mig ud og vil vise mig, dem, der er ledere, det var nemlig nogle store Sankt Bernhardshunde, sløve abekatte, som engang havde arbejdet i minen. Det fortæller han mig. De har engang arbejdet i minen. Det vil sige, det er resterne fra Martinus' tid, der nu ligger der og er funktionsløse. Men så siger han, nu vil vi se på, om de indeholder nogle blære eller ting, der kunne bruges som pose til ædelstenene. Det er jo et udtryk for, at man vil se, om disse væsener, om de har en åndelig indhold, som kan kapere, forstå og bevare
at håndtere ædelsten. Og derfor skærer han det, altså tager han den allerstørste hund og skærer over, og der er intet. Næste gang han skærer den over, der ser han, der er en lille antydning, der ikke kan bruges til noget som helst. Det fortæller, der er intet at komme efter. Og så siger han, vi skærer ikke nogen af de andre over, fordi de er jo endnu mindre. Nå, men en anden ting, vi ser, og det er jo interessant. Vi ser jo, at denne her store hund, det er førerhunden, det er Willy, at han har halsbånd på, et meget stort og kraftigt halsbånd. Og det betyder, at, og det er jo det, vi erkender også, at han er kørt i snor af noget andet. Og der er jeg fuldstændig uvidende om, hvem det er, for jeg kender ikke disse mennesker. Men det er ikke Willy, og det har han dokumenteret til fulde. Og det kan man bare tage af den telefonsamtale, som er skrevet ud, som han har haft med Christa Malmstrøm. Så behøver man ikke at overveje det længere. Men han har halsbånd på og bliver styret. Nå, men til så går vi tilbage igen. Så er der en lille intermezzo i den historie med, at jeg skal lige køre. Nu har jeg opdaget, at det er så tæt på det, de andre er, som jeg var på tur sammen med, at jeg kunne køre over og få dem til at komme, fordi de kunne have glæde af det der. Det vil sige, at jeg skulle ud og åbenbare noget for disse, som så kunne have glæde af at komme her i åndsvidenskab, vil jeg sige. Det lykkes så ikke, fordi de har det for sjov der, hvor de er. Det overrasker mig slet ikke, for det konstaterer jeg jo også i virkeligheden. Nå, fred være med det. Men så kommer jeg tilbage, og så ser jeg, at der har været, som jeg har vidst, en lille forretning, udskænkning og sådan noget. En lille beskidt en, hugget ind i bjerget. Men den er nu blevet totalt ryddet, og malet hvid, og der står hvidklædt person udenfor og peger og giver besked på, se hen her, her er døren, der er åbent, og den skal bebos. Det er interessante ting. Det er det, som jeg, og vi er i øjeblikket der, hvor minen er sprængt, og vi er i øjeblikket der, hvor vi skal til at save bjælken over. Vi behøver ikke dokumentationen for det med hunden. Det ved vi jo allerede fra interviewet med Willy. Og vi har i fremtiden at se frem til, at det der lille snuskede udskænkning og værkningssted, at det nu er hvidkalket og åbent, og man kalder på nogen, der er kvalificeret til at komme ind og sidde der. Så I kan se, hvor præcis den klare drøm fortæller, hvad der er sket, hvad der sker nu, og hvad der vil komme til at ske. Er vi enige? Ja. Ja. Men det var den ene af mine klare drømme. Er der plads til flere klare drømme? Vi har kun under 7 minutter tilbage. Ja, det er der så, ikke. Så jeg tror, at det kan du ikke nå, hvis den er lige så langt. Nej. Men jeg kunne godt tænke mig at spørge om en enkelt ting, hvis ikke du lige har noget. Nej, jeg har ikke mere. Altså nu hvor vi snakker om Willy, ikke? Jeg kan lige tage den der. Ja. Nu hvor vi snakker om Willy, altså nu er jeg jo gravet en del i historikken omkring deres økonomi og sådan noget, og fundet ud af, at de faktisk ikke overholder Idealfondens fundats idé, at... Altså nu er det kommet dertil, hvor rådsmedlemmerne sidder og deler skjult projektlønninger ud til hinanden. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Og endda til hinandens kærester. Altså rådsformandens kærester. Ja, man kan kalde det tyveri, men man kan måske også finde et pænere udtryk. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke finde på andet. Ja. Altså, der er ingen tvivl om andet, end at de har jo begrundelser for at ønske at blive hængende der. Og helst uden nogen blander sig. Og det er det, at tiden er moden til at bryde op med.
Men det sjove ved det er, at nu har vi så ikke tid at snakke om den anden drøm, men den anden drøm er nøjagtigt lige så betydningsfuld som denne her. Den fortæller nemlig noget, som er meget relevant, men som har noget at gøre med oprydningsprocessen i sammenhængen med det sammenbrud. Og der sker altså det, og det kalder man et åndsvidenskabeligt universitet af de små. Og drømmen går meget kort ud på, at jeg sidder og arbejder på universitetet som universitetsmedarbejder, og der er mange ansat, og at det kører på bedste beskub, men nu skal de lave en total oprydning, og de bliver helt forvirret alle sammen og farer rundt og flytter rundt, og af en eller anden grund, så overtager jeg ledelsen og vejleder dem i, hvordan de skal organisere. Så kommer der til mig to personer, som har siddet i universitetsledelsen, der er gået totalt i opløsning. Læg mærke til det. Vi taler igen om instituttet og styrelsen. De kommer fra ledelsen, der er gået i opløsning og siger, nu har vi fattet, hvad det drejer sig om, og nu vil vi gerne hjælpe dig. Og så siger de, har du flere bøger, der skal trykkes? Og så siger jeg, ja, det har jeg da. Og det var så det evige verdensbillede, de tre ben. Og det giver jeg dem så. Og så stiller de op i en procession. Og den procession, mærkeligt nok, lige bag ved dem, der er en gruppe mennesker, som er mørkfarvede. Og de står med en stor hvid plade, stenplade, der er båret op af nogle stammer, og de vipper den, så jeg kan se den, og der er nogle tegn på, som jeg ikke kan se. Og de vipper den kun op for at vise mig den, og så vipper de den ned igen. Og så bevæger de sig hen til trykkeriet med mine filer. Og det er jo ganske interessant. Og der, i den sammenhæng er der også en sekvens med, at der er nogle høballer og halmballer, der brænder. Og det kan man så diskutere, hvordan man skal forstå, for de brænder nemlig indefra, og de tænder ikke ild i noget udenfor, men de brænder helt op og falder fuldstændig sammen og bliver til intet. Alle halmballerne, en for en, uafhængig af hinanden. Det kan man så diskutere, hvad man skal forstå. Jeg har haft en idé om det, at det måske var destruktionen af de forfalskede bøger, men det ved jeg så ikke helt præcis. Det kan jeg også forstå som andre ting. Men det var en meget, meget kort beskrivelse af den anden drøm, som er lige så vigtig som den første, og kan detaljeret beskrives meget mere. Men apropos destruktion af bøger, altså hvis I går hen og tager retssagen, ja, og ikke kan anke den videre, hvad skal der ske med de bøger, som I har lavet? Hvad kommer der til at ske, når det bliver konfiskeret? Altså, hvis så længe retssagen ikke er endelig afsluttet, så kan de kun beslaglægge bøgerne mod at lægge en kæmpe beløb som sikkerhed. Først, hvis de vinder retssagen definitivt, kan de kræve dem udleveret. Og så er det til destruktion. De må ikke bruges til salg eller noget som helst, fordi så er det jo en helt anden sag. Men det er så noget, der vi må se, hvad der sker. Spørgsmålet er, om vi nogensinde når til Strasbourg, fordi nogen mener, at de er blevet så forskrækket, så de trækker sagen tilbage. Det håber jeg sandelig ikke, de gør, fordi jeg vil gerne have kørt den helt til Strasbourg, for jeg vil have en endløsning. Ja, men det var da en god afslutning. Kurt Christiansen, tak for denne lange og store redegørelse. Ja, jeg ved ikke, hvor god den var, men altså, det er jo sådan, jeg snakker frit ud om, hvad jeg mener og tænker, og så kan folk kritisere mig. Jeg er sgu ligeglad, hvad de mener, for jeg mener noget, så mener jeg det.